Velkommen. Tak for det. Jeg tror, at mange af os har set det, når vi kører gennem et industriområde eller går en tur gennem gågaden. Vinduer hænger der flere og flere skilte om, at her kan man få et arbejde. Vi mangler hænder i Danmark. Det svarer jo til, at vi står i høstsæsonen. Kornet er modent. Vejret er godt, men majtaskerens gear virker ikke. Væksten i dansk økonomi buller afsted. Ordrene kommer ind fra udlandet, og danske virksomheder er klar til at tjene penge og betale endnu mere i skat. Men vi mangler arbejdskraft. Lige nu går vi glip af høsten. Hver dag går Danmark og danske virksomheder glip af ordre og vækst. Statsministerens åbningstale adresserede det samme problem, men jeg synes ikke, at vi kom helt nærmere løsningerne. Danmark mangler 32.000 sæt hænder. Manglen på arbejdskraft giver et samfundsmæssigt tab på over 30 milliarder kroner om året. 6 ud af 10 virksomheder ser manglen på arbejdskraft som deres største udfordring. Hvordan forventer vi at få råd til velfærd, hvis vi siger nej til udenlandske ordre? Løsningen kender vi. Vi mangler reformer, og vi ved, hvilke der virker. Men på Christiansborg er der jo løsninger, som alle ved virker, men som fremkalder nærmest allergiske reaktioner hos dele af Folketinget. Man må helst ikke tale om skattelettelser, for tænk nu, hvis man skulle få lov til at beholde lidt flere af sine egne penge. Tænk sig, hvis uligheden i Danmark steg en lille bitte smule i et af verdens mest lige lande. Uhada. Tag for eksempel topskatten. Hæver vi topskattegrænsen med bare 44.000 kroner, så vil vi befri både VVS'eren, mekanikeren og i alt 100.000 danskere fra at betale topskat. 100.000 danskere. Helt ærligt, jeg mener, at man skal være ualmindelig jaloux anlagt, hvis man vil mene, at det er et problem. I det konservative Folkeparti ønsker vi både at lette skatten i toppen og i bunden for direktøren og kassedamen. Vi ønsker at lette skatten for alle. Fordi vi ved, det vil betyde, at flere tager en ekstra tørn på jobbet, så både de selv og den virksomhed, de arbejder i, vil tjene lidt mere til sig selv og Danmark. En anden løsning, vi ved virker, er, at vi åbner for mere udenlandsk arbejdskraft. Her har vi i Folketinget allerede en ordning, vi kan bruge, som både løser udfordringen og er udlændingepolitisk god. Jeg tænker selvfølgelig på beløbsordningen, der, som alle ved, er en ordning til at lukke kvalificeret udenlandsk arbejdskraft ind. Den er temmelig genial skruet sammen. For den fungerer sådan, at man kun kan være i Danmark, hvis man har et job med en årsløn på 445.000 kroner eller mere og overholder loven. Mister man jobbet, må man rejse hjem. Der er med andre ord kun lovlydige bidragende borgere, der har et ophold i Danmark via denne ordning. Den ordning bør vi udvide. Det kan man gøre ved at sænke grænsen. Så kan flere bidrage til Danmarks vækst. I Danmark har vi en fælles forståelse for, at vi har brug for en offentlig sektor, som fungerer, og et erhvervsliv, som fungerer. Jeg vil gerne, at vi i Danmark har råd til at levere et højt velfærdsniveau. Jeg anerkender også, at det vil koste flere penge. Derfor har jeg afgivet et velfærdsløfte på vegne af mit parti. Jeg vil ikke love, at jeg er den, der kommer til at bruge flest penge. Jeg tror faktisk, jeg kan garantere, at både regeringen og venstrefløjen kan slå mig, når det gælder forbrug. Men jeg lover, at jeg vil bruge penge nok. Jeg lover, at opgaverne skal løses med værdighed, ordentlighed og omsorg. Og lige så vigtigt. Konservative Folkeparti vil altid stå vagt om en økonomi, der er sund, så der er råd til vores velfærd. Her tænker jeg ikke mindst på vores ældre. Mange gange har jeg talt om dokumentaren Plejehjemmene bag facaden, hvor vi så Else Marie Larsen fra plejehjem Kongsgården udsættes for groft omsorgssvigt.
Når vi lukker vores øjne, kan vi alle se Else for os, og blæen der ikke bliver skiftet. Men i dag vil jeg ikke fokusere på svigt, men på omsorg. Som det opleves i den nye TV2-dokumentar, det er ikke slut endnu. Dokumentaren handler om friplejehjemmet Dagmarsminde i Græsted, hvor svært demente bor. Her møder vi blandt andet den tidligere apoteker Torkil, for hvem hverdagen hurtigt kan blive uoverskuelig. Og høje lyde er anledningen til både chok og frustration. Torkil og hans hustru Vibeke er nye beboere på Dagmarsminde. Torkil har ikke lyst til at flytte ind, men han omfavnes, mødes med anerkendelse og ro, også når det er svært. Her erstattes den meste medicin med omsorg. Og på smukkeste vis får Torkil og Vibeke lov til at leve livet, som de kan det. Med selvrespekten i behold, på grund af de ansattes omsorg og tålmodighed. Selv når det er sidst på aftenen, og Torkil for tredje gang insisterer på, at nu skal han igen have overfrak på og en tur ned til hønsehuset. Tænk sig at være så heldig, når man er i den situation, at kunne blive gammel der. Det er indbegrebet af værdighed, og det er drevet med tydelig ledelse og ordentlighed. På Dagmarsminde lever de livet, selvom der ikke for dem alle er så langt igen. Nu kommer jeg så til det forunderlige. Pengene til dem er jo de samme som til kommunalpleje. Det er da eksemplet på, at løsningerne i den offentlige sektor ikke bare er at sende flere penge. I sidste uge lancerede vi et nyt ældreudspil, der er dybt inspireret af Torkil og de gamles behandling. Fordi man er blevet gammel og måske svag, har man jo ikke mistet viljen til at ville bestemme selv, hvem der kommer i ens hjem og hvilken mad man vil spise. Vi foreslår, at vi giver bedre mulighed for, at det private initiativ lever. Vi foreslår at oprette flere seniorboliger og friplejehjem. At taksterne udregnes rimeligt i kommunerne, så de private ikke bliver holdt ufrivilligt ude. Vi vil gøre det nemmere at vælge hjemmehjælp fra private leverandører. Vi ønsker at fordoble klippekortsordningen, så de ældre selv kan vælge. Vi vil, at alle plejehjem bliver mere som Torkils Dagmarsminde. Det sker gennem tydelig ledelse og mere værdighed. Men det kræver også, at dansk økonomi er i gear til succes, så vi også i fremtiden har råd til det Danmark, som vi alle sammen holder af. Tak. Tak til ordføreren. Der er en række korte bemærkninger til ordføreren. Den første, der får ordet, er hr. Christian Rabjerg Madsen, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det, og tak til ordføreren for talen. Jeg skal spørge, om de konservative mener, at vi har behov for, at der er flere, der tager en erhvervsuddannelse i Danmark. Ordføreren? Ja, det mener jeg bestemt, der er. Det vil nærmest være dumt at påstå det modsatte. Det kan vi jo se. Hvis vi skal løse den grønne omstilling, så skal vi have flere unge mennesker, der har lyst til at tage en erhvervsuddannelse. Hr. Christian Rabjerg Madsen? Det er jeg meget glad for, og også meget enig i. Men jeg spørger, fordi at de konservative på det finanslovsforslag, som gælder for i år, har valgt at afskaffe den mulighed, der i øjeblikket er for at tage en erhvervsuddannelse på 110% af dagpengesatsen, og har valgt i stedet for at bruge pengene på en lang række skattelettelser. Er det en fornuftig prioritering i den situation, vi står i, hvor vi har så hårdt brug for flere, der tager en erhvervsuddannelse? Særligt flere, som løfter sig fra ufaglært til faglært. Hvorfor? Jamen det er jo nok her, hvor vi ser forskelligt på, hvad vi skal, og hvad man skal have penge til fra kasserne. Altså 110% dagpenge har vi bare valgt at sige, det står altså ikke først i vores prioritering, når vi skal prioritere den lange liste af ting, vi gerne vil have. Der vil vi jo hellere have, at familierne havde nogle flere penge til sig selv, så man kan prioritere også at tage en anden uddannelse, uden at man skal have 110% i dagpenge. Det er jo en prioritering, som vi så ikke ser ens på. Næste kort bemærkning er til fru Astrid Carøe, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Tak for det. I SF der er vi meget glade og også ret stolte over, at det lykkedes os at få gratis psykologhjælp til unge med stress eller med angst og depression. Godt nok kun unge under 25, men vi skal jo starte et sted. Og det er vi, fordi at vi ved, at netop vores unge og børn er mere presset, end de har været tidligere, og corona har jo sådan set kun gjort det endnu værre. Jeg synes, det er bekymrende, og derfor undrer det mig også, at Søren Pape på Konservativ Folkepartis landsmøde reducerede den alarmerende udvikling til almindelig nervøsitet for eksamen og kærestesorg, ja, sågar til spildt mælk i det store frikvarter.
For mig at se er angst og depression reelle psykiske lidelser, der kræver professionel behandling. Er konservative, står Søren Pape stadig ved den udtalelse, eller synes konservative også, det er en god idé, at vi faktisk sikrer hjælp til de unge, der har angst og depression i dag? Hvorfor? Jeg synes, jeg er rigtig glad for, at jeg får det spørgsmål. Det er også forventet. Jeg må sige, at jeg var rigtig, rigtig ked af den vej, som SF's gruppeformand, hr. Jacob Mark, bevægede sig ned af ved at bruge min landsrådstale til at komme med et opdigtet citat, hvilket jeg ikke havde sagt. Og det synes jeg er en ærgerlig måde at diskutere på. Lad os diskutere på de holdninger, vi har, og ikke opfinde citater. Jeg har det sådan, at vi selvfølgelig skal behandle unge mennesker ordentligt og tage det alvorligt. Men min pointe var jo netop, at hvis vi skal have råd til og mandskab til, jeg mener om, det er jo ikke fordi, vi har bunker af arbejdsløse psykologer i det her land. Hvis vi skal have råd til det her, så er der også nødt til at være ting, som kan være svært, som kan gøre ondt i vores liv, som man måske skal starte med at gå til familien med, i stedet for at gå til en psykolog med. Man kan ikke få det hele. Og det er derfor, jeg brugte billedet med kærestesårene, fordi det kunne være resultatet af den der fri psykologtilgang, som SF jo oprindeligt foreslog. Det ved jeg godt, det er ikke det, det endte med, men det var det, I foreslog oprindeligt. Ja, der er lavet nogle ordninger rundt omkring i kommunerne, som sikrer den her lidt mere frie adgang. Og der er det selvfølgelig ikke en henvisning til lægen, men herindfra har det hele tiden været med lægehenvisning. Og det er ikke, fordi vi vil opdigte citater, men Søren Pape sagde jo, faktisk har SF foreslået, at det offentlige skal betale for en psykolog, hvis skoleelever har kærestesorger. Så det er ikke for at opdigte et citat, det var det, ordføreren sagde. Så derfor så vil jeg bare høre, om ordføreren ikke synes, vi skal tage det alvorligt, når så mange unge har så store psykiske udfordringer, som de har i dag. Og er det ikke rigtig fornuftigt, at når man nu får hjælp, når man knækker eller brækker benet i det offentlige, så kan man også få hjælp, hvis man knækker psyken? Ordføreren? Det skal vi nemlig, og vi skal tage det meget alvorligt. Måske skal vi også til at have en samtale i det her samfund om, hvorfor der er så mange unge mennesker, der har det skidt. For det er jo et eller andet sted tankevækkende i et samfund som vores, hvor vi har det så godt og har det materielt helt fantastisk, at der er så mange unge mennesker, der går og slås med så mange ting. Det burde kalde på en større diskussion, som jeg ikke tror, at vi lige kan klare herfra. Jeg vil bare gerne lige så stille sige, hvad jeg sagde på mit landsrådstale. Jeg citerer, at unge kan have brug for professionel hjælp. Alt for mange mister gnisten og plages af negative tanker og urimelige selvbebrejdelser eller angst. Jeg synes, vi skal prioritere at hjælpe dem. Den offentlige sektor skal ikke være til selvbord, for vi skal have råd til at hjælpe de udsatte. Det var hele min sætning. Den næste kort bemærkning er til fru Sofie Carsten Nielsen, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det. Jeg synes, jeg har fornemmet sådan en positiv vibration, som jeg håber, vi måske endda kan flyve videre på her. Så lad mig forsøge. Flybranchen har selv i sit klimapartnerskabet for hele den sektor, foreslået en klimafond til omstilling af netop flybranchen. Er de konservative klar til at indføre det klimabidrag, så vi virkelig kan få omstillet den branche, fordi en fremtid uden at kunne bevæge os rundt på kloden nok ikke er noget, hverken ordføreren eller jeg selv forestiller mig? Ordføreren? Nej, altså tanken om, at vi stopper med at flyve, det tror jeg er noget af en udfordring. Det kommer i hvert fald, tror jeg, aldrig til at ske. Så skal vi også gerne have omstillingen af hele flytrafikken. Og vores ordfører, hr. Niels Flemming Hansen, var ude og kommentere på det i går. Altså, det vi gerne vil have, det er, at det, som branchen selv har foreslået, altså sådan i privat regi, at de opkræver en afgift og sørger for, at det bliver investeret i forskning i nye brændselsformer. Den del af det er vi glade for. Vi synes, det skal holdes der. Vi synes ikke, det skal ind omkring finansministerens kasse. Fordi så lige pludselig kunne vi risikere, at der var et flertal her i Folketinget, der sagde, skal vi ikke bruge det på noget andet? Fru Sofie Carsten Nielsen. Men hvis vi alle sammen skal bidrage med netop et klimabidrag, så er vi nødt til at have en struktur omkring det. Så kan vi tale om, hvordan og hvorledes vi ordner. Blot vi er enige om, at den omstilling af den sektor på den måde, som netop klimapartnerskabet har foreslået, at vi lytter til det, at vi gør noget ved det, at vi sikrer os, at den omstilling bliver der sat helt reelt fart på, luft i, om man vil, brændstof på, som er grønt, sådan så det lykkes os, fordi ellers så kommer vi bagud, og det er jo
en af de meget, meget store områder, som vi ikke har sat ind i forhold til at reducere. Jeg synes faktisk det, at branchen selv har foreslået, skal vi ikke lave noget, som vi kapsler ind i branchen, som vi investerer i brændsel, viser jo. Og det mener jeg er faktisk et kendetegnende for dansk erhvervsliv, at rigtig mange dele af dansk erhvervsliv er jo langt foran den politiske debat, når det gælder om den grønne omstilling. De er i gang, de er kørt. Vi halser efter, og så har vi sådan nogle ting, vi skal lave her, ligesom den, synes jeg selv, fremragende aftale, vi fik lavet i fællesskabet den anden aften. Næste kort bemærkning er til hr. Christian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak formand, og tak til hr. Søren Pape Poulsen for ordførerindlægget. Altså, jeg er jo en begejstret mand i dag, fordi konservative er sprunget ud i forhold til at tale så meget om ældrepolitik. Det synes jeg jo er helt fantastisk, og det er jeg virkelig glæder mig til, at vi måtte komme til den dag. Hr. Søren Pape må have mig undskyldt med, at jeg har lige den lille mistanke, at der også er kommunalvalg den 16. november, så vi skal jo lige finde ud af, hvor dybt det stikker. Ja. Fordi nu her i foråret, og jeg forlanger ikke, at hr. Søren Pape kan huske forslaget i detaljer, men altså, vi stillede et beslutningsforslag i foråret, som handlede om at styrke de ældres rettigheder, og styrke klippekortsordningen osv. Nogle af de ting, vi har talt om i dag. Og der kan sagtens have været ting i det, som ikke var helt ligesom de konservative ville skrive det. Men jeg vil bare sige, vi har jo stillet sådan et forslag. Det gjorde vi for at få regeringen forpligtet til at tage ældreområdet alvorligt. Og jeg vil i hvert fald gerne invitere til, at vi får et samarbejde omkring det, fordi så kan vi jo genfremsætte forslaget, og så vise os, at vi i praksis, når vi stemmer her i Folketingssalen, virkelig ved det. Fordi lige præcis det forslag, vi stillede, det beslutningsforslag der, det fik jo desværre ikke de konservatives opbakning. Nej, og det kunne være, at vi nogle gange med fordel på nogle områder, hvor vi kan finde hinanden, skulle sætte os ned og se, kan vi arbejde det, kan vi gennemarbejde det sammen. Altså beslutningsforslaget om en ældrelov stemte vi imod, for der stod også minimumsnormeringer, tror jeg, var skrevet ind i den, og det er vi sådan helt grundlæggende imod. Vi var også imod minimumsnormeringer på daginstitutionsområdet. Men jeg tror på, og jeg sagde også i mit spørgsmål til Christian Thulesen Dahl, fuld anerkendelse for, at DF har løftet den her dagsorden i mange, mange år. Jeg synes da, at vi skulle se, om vi ikke kunne sætte os ned og finde hinanden på en række af de her områder, og flere partier gerne, og se, om vi kan presse det igennem, så vi sikrer den her værdige alderdom for vores gamle. Det synes jeg, vi skylder den generation. Hr. Christian Thulesen Dahl. Det er super godt, og der er ingen ophavsret i politik. Så det er bare om, at vi finder hinanden i fællesskab, og sådan noget som en klippekortordning, hvis vi kan få den lovbestemt og udvidet, så er den jo også en, kan man sige, en art minimumsret, man så får som ældre. Fordi så får man jo en ret til, at man har noget tid, som man selv kan disponere over, altså noget tid, der bliver stillet til rådighed, en, der kommer og hjælper en, og man kan selv få en større rettighed over, hvad skal den tid så bruges til, for at give den enkelte ældre livskvalitet. Og det er klart, jeg tror, det er sådan nogle ting, som vi må kunne finde hinanden på med de udvekslinger af synspunkter, der har været her i løbet af dagen i dag. Og det glæder mig, og det ser jeg bare frem til. Okay. Ja, og jeg vil også godt komme med et løfte. Det skulle jeg have gjort i første runde, men nu får jeg anden runde til det. Jeg vil godt love, hr. Christian Thulesen Dahl, at også efter 16. november vil jeg være lige så engageret i den her diskussion. For jeg tror faktisk, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi tager nogle af de her debatter. Jeg griber også gerne i egen barm, for jeg kan godt huske min egen borgmestertid. Der kunne jeg godt synes, det er jo lidt i vejen, når sådan nogen fra Christiansborg vil definere, hvordan tingene skal være. Men jeg må også bare erkende, når vi får pengene over rammen, så sker der nogle gange det, at ordningerne de kan æbe lidt ud. Det skal vi nok have en snak om. Næste kort bemærkning er til fru Eva Flyvholm, Enhedslisten. Værsgo. Ja, tak. Jeg vil gerne starte med at sige tak til Konservative Folkeparti for at være med til at stå sammen med mange af os andre. Være med til at sørge for, at folk blev evakueret fra Afghanistan, da vi så, at det brast sammen her for nylig. Det var jo både tidligere tolke, ambassadeansatte og også nogle NGO'er, vi fik ud. Det er jeg rigtig glad for, at vi var mange, der kunne finde ud af at gøre sammen. Nu står vi bare i en situation, hvor der stadigvæk er nogle af de her NGO'er tilbage dernede. Mange af dem er dem, som er i fare for Taliban nu. Det er kvinderettighedsaktivister, som har været profileret og arbejdet på danske projekter for kvinders rettigheder. Og de er forfulgt af Taliban lige nu. Mange af dem sidder og gemmer sig rundt omkring og er gået under jorden og kan ikke komme ud. Vi har en mulighed fra dansk side for at hjælpe dem ud. Vi var meget, meget tæt på at lave en politisk aftale om det her for et par uger siden. Men desværre så trak Konservative og Venstre sig fra aftalen lige sidste øjeblik. Det vil jeg simpelthen gerne høre nærmere ind til, også her i Folketingssalen, hvordan Konservative kan forsvare, at lige præcis de her kvinder, som har arbejdet så hårdt for frihed og kvinders rettigheder i de år, at dem vil vi ikke give en hjælpende hånd nu og sørge for, at de rent faktisk kan komme i sikkerhed. Okay. Vi har jo sagt,
at vi var med i den oprindelige aftale, og vi må sige, at det blev lige til lidt flere af de der 100, man regnede med. Og den del vil vi gerne tage vores ansvar for. Dem, vi kan dokumentere og sige, de har haft et arbejde, hvor de er i fare, og dem har vi så hjulpet til Danmark. Men jeg har det også sådan, vi må ikke sætte lighedstegn med det, og så sige, hvis du nogensinde har været med til at grave en, som NGO at grave en brønd, eller gøre et eller andet for noget, der minder om noget dansk, at så er du så automatisk i fare. Altså, den accepterer vi simpelthen ikke, den præmis. Fordi hvad så? Altså, hvor er grænsen så? Er der 15.000 afghanere, der har gjort det? 20.000? Og der har vi bare sagt, hvor er det, grænserne går? Hvis man kan dokumentere og sige, de her mennesker, de er i fare, fordi de har gjort præcis det, så har vi jo sagt hele tiden, så kigger vi gerne på det. Men det her med at sige, hvis du er NGO'er, fordi der er også, Taliban har også brug for NGO'erne stadigvæk, det ser vi jo, så vil vi jo ikke bare være med til, at alle så har ret til at komme til Danmark. Det går ikke, så mister vi i hvert fald befolkningens opbakning. Fru Eva Flyvholm. Men undskyld, hr. Søren Pape Poulsen, det var simpelthen ikke det, der var tale om her. Selvfølgelig skal alle de NGO'er, som stadigvæk kan blive dernede og arbejde, de skal blive og arbejde i Afghanistan, for det er der brug for. Men vi ved, at der er nogle kvinderettighedsaktivister, som er personligt og direkte forfulgt, som sidder og gemmer sig for Taliban nu. Og det, vi talte om, det var en aftale, der kunne evakuere op til 100 personer. Det er jo ikke mange. Der var et klart loft på op til 100 personer af lige præcis dem her, som havde arbejdet for danske NGO'er og som var i direkte fare. Det var fuldstændig klart. Så når konservative ikke vil være med, så er det meget, meget svært at se det som andet, end at man svigter sit ansvar for lige præcis de her kvinder, som er i dyb fare nu. Og man måske gør det, fordi man er lidt bekymret for udlændingepolitikken. Så det er bare en appel til, virkelig en udstrakt hånd til, at konservative vil genoverveje det her. Der var en udstrakt hånd. Værsgo, hr. Søren Pape. Ja, tak. Det er altid godt med udstrakt hænder. Men hvis det var fordi, vi var bange for udlændingepolitikken, så har vi jo heller aldrig gået med til, at 900 kunne evakueres. Altså, vi gik med på det her, for vi kunne se, at der var noget, vi skulle være med til at løfte. Og jeg håber så også, at vi er lige så klar til at løfte opgaven, når de nu er kommet hertil. Dem, der er kommet til Danmark. For nu skal vi jo sikre os, at de børn kommer i skole, og de voksne kommer ud og bestiller noget. Og det ikke ender med, at de bare sidder på og kigger ind i en kontanthjælp om 5, 10 og 15 år. Men kan det klart dokumenteres, at man har været i fare, så har vi jo sagt, at vi godt vil kigge på det, men det er ikke en fri trækningsret. Tak for det. Så er det her Jens Rode, KD. Værsgo. Ja, tak. Jeg kan også huske hr. Søren Papes borgmestertid. Vi har det hele taget kendt hernede i mange, mange, mange år. Og måske derfor er det heller ikke så fremmed for os at overveje en hr. Søren Pape som statsminister en dag for det borgerlige Danmark. Jeg har set hr. Søren Papes virke. Og det er altid en fordel, når man har et godt kommunalt kendskab. Jeg kan bare undre mig en lille smule over, hvad hr. Søren Pape siger i forhold til sin baggrund, og så det, han sagde tidligere på dagen, nemlig, jeg vil ikke være med til at give kommunerne en ret til at gøre noget, jeg ikke synes om. Det handler om det frie valg. Men hvorfor ikke lade det kommunale selvstyre selv bestemme, hvordan man vil organisere sin hjemmehjælp? Hvorfor skal tingene altid dikteres herindefra? Hvorfor er det os, der skal definere, hvad det rigtige frie valg er? Hvad er den rigtige måde at gøre det på? Hvorfor ikke lade kommunalbestyrelserne gøre det selv? Jeg er helt sikker på, at da hr. Søren Pape var borgmester, så ville han gerne også have haft lidt større beslutningsfrihed, end tilfældet var. Værsgo, hr. Søren Pape. Værsgo. Ja, det tror jeg ligger i jobbet i det lokalpolitiske, at man jo sådan set helst ser mindst mulig indblanding fra nogen som helst. Når jeg lige reagerede på den tidligere på dagen, så var det, fordi jeg synes, det var lidt absurd, at vi ville lave frikommuneforsøg. Sætte kommunerne fri, og den frihed skulle så bruges til, at man kunne tage det frie valg væk fra folk. For jeg har det faktisk sådan, det synes jeg bare er, det synes jeg bare for meget, hvis jeg skal være helt ærlig. Så er jeg enig i, at kommuner skal selvfølgelig have frihed til at gøre nogle ting, også selvom jeg ikke synes, det er en god idé. Altså sådan skal det jo ikke være. Altså man skal jo også kunne prøve nogle ting og sætte kommunerne fri. Jeg greb så også lidt i egen barm. Det har faktisk gjort en del i den her ældre politiske diskussion, vi har haft. Fordi da jeg var borgmester, kunne jeg også godt tage mig selv i at tænke, det er nemmere rent strukturmæssigt, hvis vi fra kommunens side lige kan lave alle planerne, så er det mere lean. Og alt for mange ting ind fra højre og venstre, det kunne være lidt noget bøvl, og det her er frie valg og så videre, nu skal det heller ikke til overhånd, og hvad har vi? Der har det bare sådan, at der er der nogle ting, jeg ser tilbage på og siger, der skulle vi da måske have været endnu bedre til at se på, at det er de gamle, vi skal hjælpe, og det er ikke systemerne, der skal have det godt. Så er det her Jens Rode. Men der var så også et par fritvalgsting, som ikke gik helt, som
Det kan Søren Pape godt huske omkring noget rengøring og sådan noget der, hvor det kommunalt så skulle hen og rydde op bagefter. Så det er jo ikke altid lige så enkelt. Men lad mig lige vende en anden ting, som jeg har spurgt andre ind til. Og der kan jeg også bruge Viborg som eksempel, for jeg kan huske, at efter at der var blevet ryddet godt op i økonomien, blandt andet under hr. Søren Papes borgmestertid, så havde kommunen faktisk rigeligt med penge. Og så ville vi jo gerne investere i forskellige ting, og det kunne vi ikke, fordi der var et serviceloft. Tak. Hvad siger hr. Søren Pape til frisætning af kommunerne inden for serviceloftet, hvis tak man nu har penge? Hr. Søren Pape, værsgo. Ja, jeg er nok bare nødt til at komme. Jeg ved jo godt, at kommunerne sidder og tænker lidt om det i KL-møder hver år, hvor vi siger, hvem skal så tage lidt anlæg fra, og hvem skal tage noget service fra, for at det hænger sammen. Jeg tror, hvis vi kigger på at kunne styre den økonomiske situation i Danmark, det var hr. Christian Thulesen Dahl også lidt inde på tidligere på dagen, at så er vi nødt til at have nogle rammer. Så kan vi altid diskutere, hvor de skal være, Hans Rode, men at der skal være nogle rammer for kommuners økonomi, det mener jeg ganske enkelt er nødvendigt. Så er det hr. Kasper Sandkær, Socialdemokratiet. Tak for det. Tak til hr. Søren Pape for en god tale, og ikke mindst tak for at slå fast, at der skal være penge nok til velfærd. Og derfor er det jo meget nærliggende at spørge, om det også betyder, at de konservative vil lade pengene til velfærden følge det demografiske træk, sådan at når der kommer flere børn og kommer flere ældre, så følger pengene med. Ordfører, værsgo. Nej, det vil vi ikke, fordi det synes vi er forkert. Selv Finansministeriet har været ude at sige, at man skal passe lidt på med det der demografiske træk, hvordan man tolker det. Jeg anerkender simpelthen ikke, at man altid kan sige en til en, en mere, det giver den samme pris. Vi siger jo så hermed, at al udvikling, innovation, alt i den offentlige sektor skal stå stille. Og det synes jeg ikke, det skal. Jeg synes simpelthen, vi skal være der mere ambitiøse. Og jeg vil ikke bare fylde, hvad er det, 69 milliarder i det demografiske træk. Kasper Sandkær, værsgo. Ja, det er jeg for så vidt fuldstændig enig i, at vi kan ikke lade det stå alene. Vi har også brug for innovation og udvikling af den offentlige sektor. Selvfølgelig er der masser af steder, tingene sikkert kan gøre smartere, men frem mod 2025 er det alligevel 8,5 milliarder kroner, vi taler om, når vi taler om det demografiske træk. Altså, hvis man lader pengene følge med, så skal der være 8,5 milliarder mere end der i dag. Det er dog alligevel meget at skulle finde på kort tid gennem innovation og arbejde på nye måder. Så konsekvensen vil være, hvis man ikke lader pengene følge med, så der er lige så mange penge, som der er i dag per borger i ældreplejen, som hr. Søren Pape talte om i sin tale, så vil kvaliteten alt andet lige blive forringet. Værsgo, Søren Pape. Men vi har ikke på noget tidspunkt sagt, at der ingen penge skal følge med. Vi har bare sagt, at vi ikke vil fylde det demografiske træk. Der er forskel på, om man vil betale en til en, eller man vil give det noget af vejen. Og hele den der diskussion, jeg har det lidt sådan, at den der velfærdslov, for mig er det bare en forbrugslov. Det er jo kun en lov, der siger noget om, hvor mange penge vi skal bruge. Ikke noget om kvalitet. Ikke noget om, hvad det er for et samfund, vi gerne vil have. Ikke noget, hvad det er for en omsorg, der skal leveres. Og det er der, jeg synes, den velfærdslov fejler helt vildt, for det må da handle om kvaliteten, og ikke bare mål på, hvor mange penge vi bruger. Så er det fru Anne Paulin, Socialdemokratiet. Tak for det. På Konservatives hjemmeside, der står der, at Konservative vil have et ambitiøst klimadelmål for 2025. Samtidig så har Konservative også kritiseret regeringens aftale med SF, Radikale og Enhedslisten om et delmål på 50-54%. Nu står vi snart og skal til at stemme for det her i løbet af efteråret. Så hvor står Konservative henne nu? Vil Konservative Folkeparti stemme for delmålet på 50-54%? Det vil komme frem, når vi behandler sagen her i salen meget snart. Jeg minder lige om historikken i den der sag. Dan Jørgensen, klimaministeren skriver på Twitter den 7. maj, at nu indkalder han støttepartierne til en aftale. Regeringen mener 46-50%. Det skrev han på Twitter. Og så kom man ud med en aftale, der hedder 50-54%. Jeg synes, det er dybt provokerende, at de partier, der har lavet en aftale om klimaloven, ikke engang bliver inviteret til den aftale og få den bare præsenteret. Og vi har jo så spurgt, jamen kan vi så se en dokumentation for, at vi rent faktisk kan nå det? For vi skal sætte ambitiøse klimamål. Det kan man overhovedet ikke diskutere. Det skal vi. Men jeg synes, at de partier, der indgår en aftale, de skal inviteres indenfor, sådan bare sådan helt som det mindste. Og så vil vi selvfølgelig kigge på det, og nu vil vi selvfølgelig spørge ind til, jamen kan vi så få dokumentationen nu, hvor støttepartier ligesom har markeret sammen med ministeren, at det er os, der har gjort det. Så glæder vi os til at se det. Vi vil gerne vedtage ambitiøse mål. Vi vil gerne gøre det på et oplyst grundlag. Anne Pauline, værsgo.
Det må man sige ikke var et særligt klart svar, men det kan være, at jeg til gengæld kan få et klart svar på det næste spørgsmål, som er, hvad er 2-3 konkrete konservative klimainitiativer, som der virkelig kan batte, som er konservativ klimapolitik, ud over en grøn skattereform, som vi jo allerede er i gang med at arbejde med? 30 sekunder, værsgo. Ja, tak for det. 30 sekunder. Ja, må jeg bare lige sige, at det var da ikke et uklart svar, jeg gav lige før, inden vi kommer til det andet. Jeg sagde da meget klart, at vi har ambitioner på det her. Jeg siger ikke, at vi ikke vil være med til 50-54. Jeg siger bare, at det der med, at man skoser partier for at ikke gå med i en aftale, man ikke bliver inviteret til, det synes jeg egentlig er noget mærkeligt noget. Og vi har jo flere gange sagt, at vi er klar til bindende mål. Vi er klar til at investere i den grønne omstilling. Altså, vi er med på den her dagsorden. Jeg synes også, vi har været tydelige og synlige. Jeg synes, der er al respekt, vi gjorde vores stemme klart og gældende i den landbrugsaftale, vi lige har vedtaget. Så er det fru Camilla Fabricius. Værsgo. Socialdemokratiet. Tak for det. Jeg vil bare følge op på min kollegas spørgsmål her. 2-3 benhårde klimamål. Hvad er det for de konservative? Ordfører, værsgo. Ja, det er det, vi vil læse. For eksempel, vi var det første borgerlige parti, der sagde, at vores politik er at nå en 70% målsætning. Det var det konservative folkeparti sagde. Det konservative folkeparti var også det parti, der allerførst var med i den allerførste klimalov, der blev lavet. Så har vi også sagt, at vi vil investere massivt i den grønne omstilling. Vi har sagt, at der skal bruges mere på forskning, fordi det er den vej, vi skal sikre den grønne omstilling. På hele landbrugsområdet kom vi jo med et udspil, så vi har lagt masser af politik frem for den grønne omstilling, og det kan vi så heldigvis samles om. Jeg hører jo ikke nogen konflikt i det her. Jeg glæder mig sådan set bare over, at det er noget af det, vi står fælles om. Tusind tak. Og jeg er også glad for, at man er med i en aftale, men 2-3 forslag, hr. Søren Pape. Ordfører. Jamen, jeg ved ikke, er det den socialdemokratiske økonomisk-politiske spindapparat, der har sådan skrevet, at man skal spørge om det samme? Altså, så skal jeg gerne prøve at svare på igen. Vi havde et forslag om 70% målsætning. Vi har sagt en større grøn omstilling ved at investere massivt i forskningen blandt andet. Vi har kommet med forslag på landbrug, vi har kommet med forslag på affald, vi har kommet med forslag på energi. Nu henviste spørgerens partikolleger til vores hjemmeside der, og mange andre steder skal jeg gerne henvise til en liste og sende en liste over til Socialdemokratiet med den store interesse, der er. Så er det fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Jamen tak for det, og tak til Konservativ Folkepartis ordfører, som jo har meldt sig ind i ældrekampen. Det er vi rigtig glade for i Dansk Folkeparti. Og jeg vil godt følge op på det, hr. Christian Thulesen Dahl også spurgte om netop. Så fremsatte vi jo den her ældrelov, også netop i forhold til klippekortsordningen. Så var det et klart og tydeligt ja, at Konservative Folkeparti vil gerne være med til at skrive det ind i lovgivningen herunder, at de ældre får ret til at få den klippekortsordning? For vi kan jo se, at der sker store besparelser omkring det her ude i kommunerne i forhold til, at mange har fravalgt klippekortsordningen. Det vil jeg godt høre, for jeg synes, svaret ikke var så tydeligt, som hvis vi bare kan få bekræftet, at det vil Konservative gerne være med til at få indskrevet i lovgivningen, så vil det være fantastisk. Ordfører? Ja, altså i det ældre udspil, vi kom med i, var det sidste uge eller forrige uge, der er et af vores forslag, det er at fordoble klippekortsordningen. Karina Asmøl, værsgo. Ja, men det jeg spørger om, det er, at vi får det indskrevet i lovgivningen. I Dansk Folkeparti, der fremsatte vi jo den her ældrelov, blandt andet for, at de ældre skulle have ret til det, netop at få. Og det synes jeg bare ikke, at konservatives ordfører svarer tydeligt nok på. Så det er jo bare et ja, at det vil man gerne være med til, højt og tydeligt. Den anden del i forhold til det frie valg og velfærdsaftaler, der har ordføreren fuldstændig ret i, at det forringede netop ældres muligheder. Altså det forringede deres muligheder til at udpege deres egen hjælp og alle de her ting. Men jeg vil godt høre, om man vil være med til at indskrive det i lovgivningen. Værsgo, hr. Søren Pape. Ja, men jeg tror, at måske skal jeg spørge, at vi ikke taler forbi hinanden, fordi hvis det er fordi, at man taler om en ældre lov, hvis det er den del af det, vi taler om, for dem stemte vi jo imod for Adsbøl, og det gjorde vi jo blandt andet, fordi det var en del af den lov, var minimumsnummeringer, og det går vi simpelthen bare ikke ind for. Og det var derfor, at det, som jeg også sagde til Christian Thulesen Dahl, jamen lad os da sætte os ned og finde en række forslag på ældreområdet, hvor vi kan finde hinanden. For jeg hører, at vi er fuldstændig enige om klippekortsordningen. Og så er jeg enig, hvis det er det, der søges efter. At vi er nødt til at sikre, når vi laver klippekortsordningen,
at så bliver det ført ud i den spids ende, så man ikke bare tager det over rammen, og så afskaffer det for de ældre bagefter. Det er helt med på. Fru Lisbeth Bech-Nielsen, SF. Tak. Hr. Søren Pape, han startede ud med at sige, at vi mangler arbejdskraft i Danmark. Og det er jo rigtigt på sin vis. Det gør vi. Vi har jo så også 100.000 ledige. Vi har 18.000 over 55 år, som rigtig gerne vil have et arbejde, og som er vant til at gå på arbejde, som har svært ved at finde det, måske på grund af deres alder. Og vi har mellem 10.000 og 16.000 unge mennesker, der mangler en praktikplads for at kunne gøre deres uddannelse færdig og blive arbejdskraft. Derudover så har vi 15 millioner arbejdsløse europæere, som vi ikke skal bruge beløbsordninger eller andet, men som kan komme til Danmark, som det ser ud i dag. Jeg har endnu ikke fået et godt svar på, hvorfor der ikke blandt de 15 millioner europæere, som mangler et arbejde, at man kan finde den arbejdskraft. Ordfører, værsgo. Jamen, det ved jeg da ikke. Og jeg forstår simpelthen ikke, at vi synes, det er okay. Altså, hvis det bare er en af de 15 millioner arbejdsløse EU-borgere, så er det helt fint, de kommer. Og det ved vi jo, det er, for det er den fri bevægelse af arbejdskraften. Hvis der nu ikke er en VVS'er fra Spanien, der vil søge job i Danmark, hvorfor er det så forfærdeligt for fagbevægelsen og hele venstrefløjen, at der kommer en VVS'er fra Ukraine og søger det samme job til den samme løn? Det er det, jeg ikke forstår. Altså, jeg har det også bare sådan, at der er italiener og spanier, kom her og tage jobbene, altså hvis de kan, men hvis de ikke søger, skal vi så bare sige, det var ærgerligt, så må vi så tage velstand og velfærd hver eneste dag i det her land. Vi har da en fælles interesse i, at vi bliver rigere som land, så vi har råd til at bruge alt. Altså, fru Bæk. Nielsen vil bruge flere, vil bruge flere penge på den offentlige sektor, end jeg vil. Og forudsætningen for, at man kan det, det er jo, at pengene bliver tjent i vores virksomheder. Så man burde jo omfavne det forslag, vi kommer med. Fru Lisbeth Bech-Nielsen, værsgo. Men det er jo simpelthen ikke et svar. Altså, jeg får at vide, at der ikke er en VVS'er i Europa. Det er det, Søren Pape siger. At blandt 15 millioner mennesker, så er der ikke en VVS'er i Europa. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og vi er ikke enige i, at vi skal blive rigere på den måde, hr. Søren Pape mener. Fordi hr. Søren Pape, han er interesseret i, at der er nogle arbejdsgivere, som kan trykke lønnen. Det er vi ikke. Det er derfor, vi... Jamen, ordføreren kan godt grine, men når vi har en beløbsgrænse, så er det for at sikre, at der ikke er fra nogen af de fattigste lande i verden, at man der kan udnytte mennesker til billig arbejdskraft. Det er derfor, vi har en beløbsgrænse. Værsgo, hr. Søren Pape. Ja, og den beløbsgrænse foreslår vi så sat ned til 360.000 kroner. Jeg er jo ikke... Jamen, jeg ved ikke, man er åbenbart meget, meget, meget formuende i SF, når man synes, 360 kroner, det er sådan presset løn og jeg ved ikke, sultegrænse eller hvad det er. Altså, findes der ikke en VVS'er blandt de 15 millioner? Jo, jeg tror, der findes mange VVS'er. Men jeg siger bare, at jeg forstår jo ikke, at en VVS'er fra Spanien er ikke et problem, men en VVS'er fra Ukraine, det er et kæmpe problem. Det forstår jeg simpelthen bare ikke. Så er det fru Jette Gottlieb, Enhedslisten. Ja, tak. Jeg vil vældig gerne takke hr. Søren Pape for at trække de klare linjer op, blandt andet i forhold til den forrige ordfører, og for at vise, at der er markant forskel på Enhedslisten og Konservative. For hørte jeg ikke hr. Søren Pape sige, at det med uligheden, det var ikke så væsentligt. At den steg en lille smule, det var ikke så væsentligt. Nå, det undrede mig selvfølgelig noget i lyset af den meget kraftige stigning i uligheden, der har fundet sted i de sidste 30 år. Og der må jeg sige, at på baggrund af den kraftige stigning i uligheden, som er sket i de sidste 30 år, der er Enhedslisten jo fremsat et ulighedsudspil, og jeg skal love for, at de konservative kom med reaktioner på det udspil. Det handlede om, at vi foreslog, at man skulle have en lille skærpelse af den progressive beskatning i forhold til de højere indkomster. Synes hr. Søren Pape, at det er helt urimeligt, at dem med de højeste indkomster betaler mere i skat? Hr. Søren Pape, værsgo. Ja, mere, ja. Men dem med de højeste indkomster betaler så sandelig meget i skat i dag. Det håber vi er enige om. Og jeg er fuldstændig uenig med Enhedslisten. Jeg mener overhovedet ikke, at ulighed er et problem i Danmark. Jeg mener, at ulighed kan blive et problem,
For hvis der er for stor ulighed i nogle samfund, så kan det føre til nogle ting, vi ikke har brug for at se i vores gader. Det har man set nogle steder. Men at se, at Danmark, som det syvende mest lige land, skulle have et problem, det er jeg simpelthen ikke enig i. Vi kunne afskaffe hele topskatten. Det ved jeg godt, at fru Gottlieb nok ikke lige kommer til at støtte i morgen. Hvis vi afskaffede hele topskatten, og det er der ikke flertal for inden, så gik vi fra at være det syvende til at være det ottende mest lige land. Lad nu være at lave skræmmebilleder om ulighed i Danmark. Det ulighed er ikke et reelt problem i Danmark. Det er det simpelthen ikke. Fru Jette Gottlieb? Jamen, jeg undrer mig lidt over det, for hvis jeg nu lytter efter, så hører jeg simpelthen den konservative ordfører sige, at vi levede i et katastrofalt samfund under Poul Schlüter. Sådan forstod jeg det, fordi under Poul Schlüter var marginalskatten for de rigeste, den var 73%. Og det, vi går ikke engang så vidt. Vi går ikke engang så vidt. Vi går op og siger, når ja, et par 60% vil være rimeligt for de allerhøjeste indkomster. Hr. Søren Pape lægger dyb afstand til den måde, vores skattesystem var lavet på Poul Schlüters tid. Giver det mening? Jeg tror, der var en grund til, at Poul Schlüter afskaffede formueskatten. Det tror jeg, der var en grund til. Og det var nok fordi, at han synes, det var forkert. Vi må også mildest talt sige, at vi havde en helt andet samfund. Vi havde en noget mindre offentlig sektor i Poul Schlüters tid, end vi har i dag. Så der var meget, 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 der var bedre i Poul Schlüters tid. Det er jeg fuldstændig enig med fru Gottlieb om. Så er det hr. Peter Skorp, Dansk Folkeparti. Tak for det, og tak for en god tale fra de konservatives hr. Søren Pape. Jeg vil spørge hr. Søren Pape omkring de her fremmedkrigere, der er kommet til Danmark. Stort debatemne, mange danskere går op i det. De konservative har været med til at lave det her grundlag, den her taskforce, der skulle sikre, at de pågældende mennesker kom til Danmark. Og det var vi jo mildest talt utilfredse med i Dansk Folkeparti, at de konservative og Venstre var med til det. Men det løb er kørt, kan man sige, og nu står der tre møder fra Islamisk Stat, og de her 14 børn, de er faktisk i Danmark lige nu. Der kunne jeg godt tænke mig at spørge de konservative så, er det så slut nu? Altså, kan vi regne med, kan vi få en garanti for, at de konservative ikke går med på, at der kommer flere krigere fra Islamisk Stat eller børn til Danmark? Kan vi få den garanti i dag? Okay. Jeg tror, det er vigtigt, for hvis nu nogen sidder og følger med derude, så vil jeg bare lige stille sige, at vi var jo med i det grundlag, der skulle undersøge, hvordan den her skulle være, men vi gik jo ikke ind for, at møderne skulle hjem. Den aftale var vi ikke en del af. Vi har åbent og ærligt sagt hele tiden, at de danske statsborgere, der er børn, synes vi skulle tage hjem. Børn er ikke skyldige for deres forældres gerninger, men vi synes ikke, møderne skulle hjem. Og det er de så kommet nu. Det er der flertal i Folketinget, der har sagt, jeg synes, jeg er ærgerligt. Fordi jeg kan huske argumenterne, man må ikke skille mødre og børn ad. Jamen, det er jo så sket nu. Altså, nu bliver de jo sigtet, og så må vi se, det er jo domstolen, der skal afgøre det, men de bliver i hvert fald sigtet efter en paragraf, så hvis de kendes skyldige, så kommer de til at sidde i fængsel i lang tid, og så er de jo adskilt alligevel. Og nu går jeg ud fra, at kommunerne så går i gang med at se på, om der er grundlag for, at man kan bevare forældremyndigheden over børn, man har behandlet på den måde. Så jeg børnene, altså børn, der er danske statsborgere, det vedkender jeg mig. Det har vi sagt, dem synes vi skal tage hjem, men ikke møderne. Hr. Peter Skov. Så det vil i virkeligheden sige, at svaret er nej til det spørgsmål, jeg havde, om der kunne komme garanti. Fordi det, som Venstrefløjen, Enhedslisten, De Radikale, Socialistisk Folkeparti jo har fået regeringen tvunget til, det er jo at tage de her 14 børn hjem, og så tre mødre fra Islamisk Stat. Og som jeg forstår det, så vil man gerne have yderligere 5 børn hertil. Og lad mig så lige i parentes sige, at med børn kan der jo også følge familie. Der kan jo komme familiesammenføring senere, osv. osv. Så jeg spørger lige igen. Betyder det, at de konservative vil acceptere, at der kommer flere børn til Danmark, som blev den her aftale? Værsgo, ordfører. Jamen, hvis de børn, vi taler om, og nu kan jeg lige så godt være ærlig og sige, at nu bliver jeg svaret lidt skyldig. Hvis de børn, vi taler om, der er danske statsborgere, men hvis deres mødre har mistet det danske statsborgerskab, så synes jeg jo, at de børn skal være hos deres mor. Det er jo den argumentation, man har haft hele tiden. Men så har vi bare sagt, hvis vi skulle noget i de tre, der kom hjem nu, så er det børnene, vi skulle hjælpe. Det er børnene, vi skal tage hjem, men de voksne skulle ikke med. De har simpelthen diskvalificeret sig til at komme til Danmark, så vi skal ikke have flere voksne hertil, og vi skal ikke have
familiesammenført nogen som helst. Det var børnene, vi skal hjælpe. Den sidste kort bemærkning går til hr. Christian Juhl, Enhedslisten. Værsgo. Tak for det, og tak for rosen til Enhedslisten. Det glæder os hjemme ved stuebordet, når familien er samlet. Pengene skal tjenes, før de kan bruges, siger de borgerlige altid. En eller anden latterlig selvfølgelighed, at selvfølgelig skal de det. Jeg kan ikke købe noget dernede, medmindre jeg har en god bank. Men I glemmer en ting, at pengene er tjent, men de er også uddelt igen. I år er der 7.800 danskere, der er blevet dollarmillionærer. Er det blevet det på grund af hårdt slid, sved på panden eller flid, eller på grund af risikovillighed? Nej, det er de ikke. De er blevet det, fordi centralbankerne har ført en pengepolitik under coronakrisen, hvor pengene bare er strømmet ned i lommerne på de rigeste. Det er det, man kalder arbejdsfri indtægter. Andre folks penge har de fået i lommerne. En slags kontanthjælp til landets rigeste. Hvorfor snakker de borgerlige aldrig om disse menneskers mulighed for at bidrage mere til samfundet? Hvorfor? Vi har jo den grundlæggende opfattelse, at folk bidrager ved at betale skat blandt andet. Og det gør folk jo. Og hvis du tjener mange penge, så betaler du meget i skat, alt andet lige. Og vi har det faktisk sådan, at der er nogle få mennesker, der tjener mange penge eller bliver millionærer. Det går ikke ud over nogen. Det har jeg ikke ondt af. Jeg synes, vi skal have et samfund, hvor flere familier får lov til at beholde nogle flere af deres egne penge selv. Så skal vi hjælpe dem, der har hjælp behov, i stedet for at skal dele ud til den store middelklasse, så vi alle sammen kan få fat i rovet. Sådan synes jeg, at et samfund skulle være. Hr. Christian Juhl. Jamen, hvis vi nu tager en almindelig borgerlig økonomisk teori, så skal penge tjenes af nogen. Den værdi skal skabes, før den kan deles ud til nogen. De her folk har ikke selv skabt pengene. Anders Holk Poulsen fra Bestseller, han har fået 20 milliarder mere i formue, mens han sad på sin stol. Han svedte ikke engang over det. Det vil sige, at andre har tjent de penge og stoppet dem i hans lomme. Han betaler ikke så meget i skat procentvis, som jeg gør. Og derfor vil jeg gerne spørge endnu en gang, hvad er der grunden til, at I holder hånden over de rigeste i det her samfund, i stedet for at sige, selvfølgelig skal vi deles retfærdigt om regningen? Værsgo. Jeg synes, vi skal være meget, meget taknemmelige over, nu bliver der nævnt Holk Poulsen, og andre i dette samfund, der har stiftet og opbygget virksomheder, der har givet så mange danskere et arbejde at gå på hver eneste dag, så vi kan betale skat, så vi kan have et velfærdssamfund. Det er da fantastisk, at vi har nogen, der har den skabertrang, der har den vilje, der sætter alt på spil for at sikre, at vi kan leve i et rigtig godt samfund. Det synes jeg, vi skulle sige dem tak for. Og vi siger tak til hr. Søren Pape Poulsen. Tiden er gået. Jeg kommer til at sige til at digt, hvor der er nogle ord, som ikke gælder her. Altså man ikke må sige her, men det er altså digt, så jeg må gerne sige til. Ja, det er Jari Hassan. Jeg siger, at det er skrevet Jari Hassan. Ja. Men... Bare for en ting. Det er ikke på dig, hvor det indgår ord, som ikke er med den citat. Det er nummerne. Så er det fru Pernille Wermund, Nye Borgerlige. Værsgo. Tak. Og som så mange andre anden generations indvandrere er jeg vokset op med vold i hjemmet. Sådan sagde en ung mand til mig, da jeg mødte ham i sidste uge. Han er ikke et af byens bedste børn. Han er tidligere bandemedlem. Nu i et exit-program, efter at have udstået en fængselsstraf for nogle af de forbrydelser, som han har begået. Volden i familien havde været en del af dagligdagen. Han fik tæsk, både af sine forældre og af sine ældre søskende. Ingen havde grebet ind. Ingen reagerede. Man kiggede væk. Man lod det passere. Det gør mig vred. Både at volden trives, men også at samfundet, staten og kommunerne accepterer det. For det er sådan, det er. Alt for mange indvandrere fra de muslimske lande opdrager deres børn med vold. Vi kender tallene. Vi kan se konsekvenserne i samfundet. Og alligevel vender alt for mange det blinde øje til. Lad mig citere.
5 børn på række og en far med en kølle. Flere græderi og en pøl af pis. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer. Søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset er et vandfald ned af hendes ben. Først den ene hånd frem, så den anden. Går der for lang tid, rammer slagene vilkårligt. Et slag, et skrig, et tal, 30 eller 40 til tider 50. Og et sidste slag i røven på vej ud af døren. Sådan skrev Yahya Hassan i 2013. Hele det kulturradikale parnas faldt på halen over hans debutdigtsamling. Mere end 120.000 eksemplarer blev solgt. Men har Yahya Hassans barske digte fået politikerne til at løse problemet? Har politikere sat konsekvent ind med straf og udvisning overfor de udlændinge, der mishandler deres børn? Har de gjort det for at forhindre, at den her vold slår rod? Og har de stoppet tilstrømningen af mennesker fra en voldsparat kultur, som spreder sig i parallelsamfundene? Nej, det har de ikke. Hver femte dreng i indvandrermiljøerne fortæller til Børnerådet om vold med flad hånd, knyttet hånd eller spark som en del af deres opdragelse. Hver femte dreng. Volden gennemsyrer de muslimske parallelsamfund, og når børnene opdrages med vold, så bringes volden videre til næste generation og ud i samfundet, hvor den rammer os alle. Grove overfald på unge i nattelivet, sagesløse danskere, der bliver slået ned af indvandrere i flok, og skud i gaden fra mørke BMW'er, der i leaset luksus for sorte penge cruiser gennem ghettoen. Socialrådgivere, pædagoger, kommunale gadeplansmedarbejdere og alle andre menige velfærdsstatens her, de vrider deres hænder og aner ikke deres levende råd. Milliarder af gode skattekroner hældes ud over mislykkede integrationsprojekter. Og venstrefløjens politikere gentager messene, at stigende ulighed og social derude skal afhjælpes med flere penge og højere ydelser. For venstrefløjen er svaret altid flere penge og højere ydelser. Ikke et ord om kultur, værdier og personligt ansvar. Fængslerne fyldes op til overkanten. Fangerne bor i dag i kosteskab og sover i lag, fordi indvandrernes børn bliver dømt igen og igen og igen. Er det billede, jeg beskriver, sandt? Er det det, vi står med i hænderne 20 år efter, at Anders Fogh og fru Pia Kjærsgaard i 2001 dannede par for at gøre op med de foregående årtiers udlændingepolitik, skrevet af Radikale Venstre og Socialdemokratiet? Ja, det er det. Lappeløsningernes vagtparade har ikke løst problemerne. Højst forsinket de svenske tilstande. Der sidder desværre mange benægtere her i salen, som helt i tråd med deres sædvane vil fastholde. Der schaffen wir. Men så kig på tallene. Ikke-vestlige indvandrere og efterkommere udgør samlet lige knap 9% af befolkningen. Men 25% af samtlige registrerede bandemedlemmer i politiets efterretningsdatabase er ikke-vestlige efterkommere. 29% af sagerne hos Ungdomskriminalitetsnævnet handler om børn af indvandrere. Ikke-vestlige indvandrere og efterkommere udgør 45% af de voldtægtsdømte. Og hele 94% af dømte bandemedlemmer har indvandrerbaggrund. Det er gruopvækkende tal, som taler deres eget tydelige sprog. Med migrationen fra de muslimske lande følger den islamiske voldskultur. Det er ødelæggende for vores trygge og frie samfund, og det er hundedyrt. Har man oprindelse i et ikke-vestligt land, så yder man i gennemsnit per leveår absolut ingenting til de offentlige finanser. Tværtimod. Den gennemsnitlige borger med ikke-vestlig baggrund er en voldsom udgift. Nettobidraget står på minus 31.000 kroner om året for personer med oprindelse i et ikke-vestligt land. Til sammenligning bidrager dem med oprindelse i et vestligt land med 20.000 kroner om året efter trækket på den offentlige service er trukket fra. Sådan er de faktiske forhold
i udlændingepolitikken. Når vi i Nye Borgerlige siger, at udlændingepolitikken skal løses fra bunden, så er det på grund af disse fakta og en hel masse andre kendsgerninger, der entydigt peger i samme retning. Kendsgerninger, som tegner et dystert billede af Danmarks fremtid, hvis ikke politikerne tager sig sammen og handler på den viden, vi har. Nye Borgerlige er stiftet med et meget eksplicit formål. Vi vil redde Danmark. Vi vil have skiftet det dystre billede af Danmarks fremtid ud med et lyst og lovende billede. Der er ikke noget andet, der er vigtigere. Danmark går ikke under på grund af ændringer i klimaet. Klimaændringerne, dem kan vi tilpasse os, og det gør vi. Danmark går ikke under, selvom skatterne er for høje og reglerne er for mange. Det gør os fattigere, men det er til at rette op på. Men løser vi ikke udlændingepolitikken fra bunden, så går det frie og trygge samfund, vi elsker og holder af, til grunde. Og det er irreversibelt. Og vi har ikke altid i verden. Det haster. Fra 1980 til 2020 har ikke-vestlige indvandrere og efterkommere samt børn af ikke-vestlige efterkommere stået for næsten 70% af den samlede befolkningstilvækst i Danmark. Danskere har kun stået for 3% af befolkningstilvæksten i samme periode. Og nej, det er naturligvis ikke alle indvandrere og efterkommere fra de muslimske lande, som aktivt modarbejder vores frihed og fællesskab. Men alt for mange gør. Og lader vi den udvikling fortsætte, så vil skaderne på det danske samfund vokse år for år, og vi ender i en situation, hvor der ingen vej er ud af problemerne. De politikere, der sidder her i salen i dag, synes måske ikke, at det er deres ansvar. Det må de næste generationer tage sig af. Og dem, der sidder hos venstrefløjen, glæder sig måske lige frem til en fremtid, hvor de folkelige fællesskab baseret på danske værdier forsvinder som sand mellem fingrene på os. Jeg kan ikke ignorere, at der er en betydelig andel af politikere her i Folketinget, som er villige til at ofre næsten alt for at fastholde deres drøm om et multikulturelt samfund, hvor islamiske værdier sidestilles med demokratiet, kristendommen og folkestyret. Det er en naiv drøm. Og de politiske idéer, der ligger bag, er farlige for vores frihed og vores fællesskab. At redde Danmark er en politisk kamp. At redde Danmark er en borgerlig kulturkamp for danske værdier, demokrati og folkestyre overfor en venstrefløj, som ikke giver en døjt for det, de er rundet af. Og derfor, eller det er derfor, vi Nye Borgerlige fastholder vores krav til en kommende borgerlig statsministerkandidat. Løs udlændingepolitikken fra bunden. Indfør et nyt asylsystem. Sørg for, at udlændingen, der opholder sig i landet, forsørger sig selv. Og udvis kriminelle udlændinge konsekvent og efter første dom. Vi skal ikke acceptere, at den islamiske voldskultur slår rod og spreder sig i vores samfund. Vi skal redde Danmark. Det er det, vi er valgt til. At passe på vores land, danskernes frihed og vores danske værdier er og bliver en borgerlig kulturkamp. Tak for det. Lad mig sige, at det er sådan, at man selvfølgelig kan citere herfra, og så skal man citere korrekt, og sådan er det. Og det betyder så, at der kan være et ordsprog, som ellers ikke vil blive anerkendt fra talerstolen, og derfor skal man også være varsom med hensyn til citater. Vi går i gang med debatten. Først er det her Anders Kronborg, Socialdemokratiet. Værsgo. Jamen, tusind tak. Jeg synes jo, det er væsentligt, når vi står her i en åbningsdebat, også at forholde os en lille smule til den økonomiske politik. Og jeg har hørt forskellige synspunkter fra borgerlige partier, inklusive Ny Borgerlige, så jeg er lidt interesseret i, hvor ultimativ Ny Borgerlige de er i forhold til, om udgifterne skal stige i den offentlige sektor. Så jeg kunne sådan set godt tænke mig at spørge Ny Borgerlige fuldstændig klart og tydeligt og direkte, kan Ny Borgerlige støtte en statsminister, hvis en statsminister vil hæve udgifterne i det offentlige? Ordfører? Som jeg sagde i min ordførertale, så er det jo slemt for Danmark, for et hvert land, hvis man har for høje skatter og afgifter, fordi det gør landet fattigere. Men det er noget, man kan lave om på. Det kan ændres, man kan rette op på det. Og derfor må man jo bede befolkningen om at stemme på reelt borgerlige partier, hvis der er et flertal, som ønsker en fordelingspolitik, som er ødelæggende for vores samfund. Og derfor er det ikke et ultimativt krav for os, at de offentlige udgifter ikke stiger.
Men vi har da en klar forventning om, at hvis man kalder sig borgerlig, at så har man også styr på, at pengene passer. Og jeg hørte tidligere i dag, at det var noget af det, som i hvert fald den person, der indtil videre har erklæret sig som borgerlig statsministerkandidat, blev kritiseret for af Socialdemokratiet, altså spørgerens eget parti. Nemlig, at man forventer, hvis der skal være øget udgifter til velfærd, at pengene skal passe, så man også sikrer, at der er en øget velstand i vores samfund. Og det bakker vi naturligvis op om. Anders Kronborg. Nu går det forhåbentlig nogle år endnu, inden der kommer et borgerligt flertal i Danmark. Men lad os antage, at det på et tidspunkt kommer, så er der jo mange borgerlige partiledere, og man kan jo fornemme flere bejler til statsministerposten. Er det noget ny borgerlig? Jeg forstår, I vil ikke stille ultimative krav, men er det noget, I vil lægge vægt på i forhold til den person, som I peger på, at de offentlige udgifter, de ikke skal stige? Hvorfor? Vi har fra begyndelsen sagt, at det allervigtigste for os, det er at få løst udlændingepolitikken fra bunden. Det synes jeg også, jeg gør ret klart i min ordførertale, at når det er så vigtigt for os, så er det fordi de skader, der sker på vores samfund, hvis ikke man får løst udlændingepolitikken fra bunden, hvis man fortsætter de her lappeløsninger, hvor vi bevæger os i stadig i en retning mod stadig værre tilstande, og ikke forvent udviklingen, jamen så er det irreversibelt. Så derfor er det ufravigeligt for os. Men vi har da klart en forventning om, som jeg også sagde før, at hvis man kalder sig borgerlig, så har man også, og påtager man sig også et ansvar for, at der er økonomisk vækst og velstand i vores samfund. Så er det Halime Oguz, SF. Tak for det, og tak for talen. Og også tak for at gøre opmærksom på den her udtalte vold, der findes i nogle af de her miljøer. Jeg genkender billedet af volden, og som venstreorienteret vil jeg også bekræfte, at volden kan være et legitimt kommunikationsmiddel i nogle miljøer. Og dermed vil jeg så også bekræfte, at det kan være kulturelt. Men når ordføreren så beretter om volden og citerer Yahya Hassan, stikte, der kan man ikke lade være med at blive dybt berørt. Jeg blev i hvert fald meget, meget berørt, og derfor bliver jeg sådan lidt nysgerrig på at høre, hvordan ordføreren så vil hjælpe disse børn væk fra volden. Ordfører, værsgo. Jamen, for det første, så skal man lade være med at importere en voldskultur. Det er jo ligesom første start, fordi det her, det er jo grufuldt for de børn, der vokser op med det, men det bliver jo også grufuldt med den voldsspiral, det udvikler i vores samfund, hvor børn, der udsættes for vold, i høj grad også bliver voldelige som unge, begår kriminalitet og dermed spreder frygt i vores samfund til skade for andre unge. I forhold til den enkelte familie, der er vi ret klare i spyttet. Er du udenlandsk statsborger og begår du kriminalitet, jamen så skal du ud. Og hvis du mishandler og misrygter dit barn, så håber jeg, at vores myndigheder, det vil jo altid være en myndighedsvurdering, men så håber jeg, at vores myndigheder vil sige, jamen så er du ikke egnet som forælder. Er det én forælder, der gør det, så må vedkommende rejse ud. Og så kan det jo være, at den anden forælder tænker, det var godt, vi slap af med ham. Vi bliver her, nu er vi fred og ro. Det kan jo også være, at den anden forælder tænker, jeg vil hellere være sammen med ham, og så tager jeg børnene med. Og så er det jo desværre sådan, det er. Men jeg kan simpelthen ikke se stiltigende til, imens børn vokser op med konsekvente tæsk, og vi ikke gør noget ved det her. Og det eneste, de har respekt for, det er en udvisning. Så er det fru Halime Oguz, værsgo. Jo, det kan måske godt være et stærkt signal, men hvordan hjælper det børnene? Altså, at forældrene bliver udvist, og børnene tager med og får tæsk i et andet land, hvor vi overhovedet ikke kan gøre noget for at hjælpe de her børn, det er jo ikke en løsning. Hvorfor? Det her problem kan jo ikke løses, uden at det har en slagside, hvis man kan sige det sådan. Og jeg vil langt hellere, og det lyder måske lidt kynisk, jeg vil langt hellere, at den ene eller de fem eller de ti familier, der efter vi har sat konsekvent ind over for det her, bliver ramt af det, at de havner i en værre situation, end de er i dag, hvor de jo trods alt stadig får lov til at tæske deres børn. Nu bliver det jo så bare i et andet land. Og at vi så sikrer, at den store brede kreds, altså vi taler hver femte indvandrerdreng, hvis vi kan redde 20 drenge ved, at en oplever, at hans forældre bliver udvist konsekvent, jamen er det så ikke det værd? Så er det fru Lotte Rod, Radikale Venstre. Da vi åbnede Folketinget i tirsdags, der skrev hr. Lars Bøje, at der ikke var nogen grund til at fejre vores demokrati. Så jeg bare lyst til at spørge, er det Nye Borgerliges holdning, at der ikke er noget at fejre
ved det danske demokrati? Hvorfor? Nu har jeg ikke læst hr. Lars Boje Mathiesens opslag, men jeg kunne forestille mig, at det handler lidt om, at vi har haft en periode, vi er på vej ind i en granskningskommission omkring hele minkskandalen, ulovlig nedlukning af et erhverv, og nu igen, jeg har ikke læst opslaget, så jeg er ikke sikker på, at det er det, der henvises til. Vi er også i en situation, hvor vi jo har en statsminister, som stod her på talerstolen og talte om vigtigheden af, at vi har en demokratisk samtale, og at man ikke overlader til tech-giganterne at styre den demokratiske samtale, men at vi styrker danske medier. Hvad sker der kort tid efter? Statsministeren undviger de danske medier og kommunikerer på sociale medier. Så der er jo sådan et eller andet... Hvad skal man sige? Der er jo nogle sådan grundlæggende vilkår, hvor man måske godt kan gå og foregøjle hinanden, at alt er godt, men skraber man en lille smule af fairnessen, så er der jo altså reelle udfordringer. Jeg synes særligt, at minkskandalen er helt ekstrem. Altså, at man kan lukke et helt erhverv uden lovhjemmet er for mig ubegribeligt. Så fru Lotte Rod, værsgo. Men bare helt grundlæggende, hvad mener ordføreren? Altså, er der grund til at fejre det danske demokrati? Jeg vil gerne fejre det danske demokrati, når der er anledning til det. Jeg synes selv, at Folketingets åbning er en festdag, men jeg medgiver, at på sådan en festdag, og også i en uge, hvor vi nu går ind i en granskningskommission, der ligger det der lidt som en, hvad skal man sige, en tung sky over folkestyret, og det gør det ikke mindst for de mange minkavlere, som jo stadig ikke har fået afklaret deres situation. Altså, som sidder derude og i virkeligheden er blevet de måske ikke truet med, men politi og forsvar, militær, har stået ude ved deres ejendomme og har sagt til dem, at nu skulle de nok hjælpe med at aflive deres dyr. Efterfølgende viste sig, at det var bare en anbefaling. Det synes jeg er nogle voldsomme metoder i et demokrati. Så er det hr. Søren Egge Rasmussen, Enhedslisten. Ja, tak. På Nye Borgerliges hjemmeside, der står der omkring klimapolitik. Nye Borgerliges klimapolitik baserer sig på fornuft, videnskabelighed og realisme. I dag er tilgangen for høj grad baseret på følelser. Og så står der videre. Nye Borgerlige konstaterer, at der har været en global opvarmning de sidste 150 år. Den menneskeskabte CO2-udledning har sandsynligvis haft en indflydelse. Hvor stor denne indflydelse har været, er forskerne ikke enige om. Nu er der imidlertid kommet jo en ny rapport fra FN, IPCC-rapporten. Og hvor det jo så ridses op, at vi har oplevet, at den globale middeltemperatur er steget omkring 1,09 grader Celsius, hvor den menneskelige påvirkning er ansvarlig for omkring 1,07 grader. Det er altså verdens forskere, der sådan har opsummeret, hvad den viden, vi har nu, og hvor den menneskeskabte temperaturstigning, jamen den er jo sådan set ansvarlig for 1,07, og så er der så 0,02, som er andre årsager. Så får vi et svar. Værsgo. Er det spørgsmålet? Må jeg få spørgsmålet? Altså, man har et minut til at disponere, og jeg rejser mig op, når tiden er godt overskrevet, og så må man jo skære ned i citaterne. Værsgo. Jeg formoder, at spørgsmålet måske er noget i retning af, når FN konkluderer, betyder det så ikke, at alle forskere er enige? Nu må ordføreren gerne nikke, eftersom ordføreren ikke må sige noget igen. Er det korrekt forstået, at det var det, der var spørgsmålet? Nej, det betyder selvfølgelig ikke, at alle forskere er enige. Altså, forskning er jo... Der er jo masser af områder, hvor forskere ikke er enige. Derfor kan man godt lave metastudier, derfor kan man godt konkludere på visse studier. Men at sige, at forskerne er enige, fordi man har forskning, der peger i retning af noget, det er altså ikke det samme. Hr. Søren Egge Rasmussen. Hvis det var det, der var spørgsmålet. Der står også på den hjemmeside, at klimaloven er varm luft. Og Nye Borgerlige er ikke med i klimaloven og det videre arbejde der. Jeg undrer mig bare, når nu at vi jagter de her 20 millioner ton CO2-reduktioner, hvorfor Nye Borgerlige så vælger at gå med i en landbrugsaftale, hvor man laver et bindende mål for landbrugssektoren for 6 millioner tons, hvis det er sådan, at den her klimalov bare er varm luft, og at vi ikke skal tage de her klimapåvirkninger så alvorligt. Hvorfor er det, at Nye Borgerlige er med til at pålægge landbruget sådan krav? Hvorfor? For at redde dansk landbrug, for at redde de mange arbejdspladser, der er i følgeerhvervene, som jo stod til at ryge ud af landet med det udspil, der var fra regeringen med opbakning, som jeg forstod det, fra Socialistisk Folkeparti, Radikale Venstre og Enhedslisten. Det var op mod 15.000 danske arbejdspladser, som risikerede at ryge ud af landet i det udspil, der lå
i, nu kan jeg ikke engang huske ugerne fra hinanden, det må være sidste uge, da vi var næsten færdige med forhandlingerne. Gudskelov lykkedes det, og det gjorde det, fordi de borgerlige partier var gode til at stå sammen. Vi havde ordfører, som var dybt nede i materien her. Vi stod sammen, vi kæmpede til sidste blodstråbe, og det lykkedes jo også at få meget massive indrømmelser i sidste time søndag aften. Så er det her Alex Vanopslagh, Liberal Alliance. Værsgo. Tak. Jamen, jeg vil gerne tale om de tre uforvridelige krav for Nye Borgerlige til en blå statsminister. Det er jo interessant det her med ultimative krav, for det er jo noget, vi har erfaringer med i Liberal Alliance, så jeg synes, det er et spændende emne. Og fru Pernille Vermund gav jo et glimrende interview til Joachim B. Olsen for en tid siden, hvor fru Pernille Vermund slog fast, at de tre uforvigelige krav til en blå statsminister ikke er ultimative krav, men det er derimod uforvigelige krav. Og der blev jeg lidt forvirret. Jeg blev glad for, at det ikke var ultimativt, det var godt, men jeg har simpelthen brug for at få uddybet. Hvad er forskellen mellem ultimative krav og ufravigelige krav? Hvorfor? Ja, vi har kaldt dem ufravigelige fra begyndelsen, og det er jo fordi, det er krav, vi ikke viger fra. Det løfter til vores vælgere, dem der ønsker at stemme på Nye Borgerlige, de kan regne med, at vi viger ikke fra det her. Hvis man taler ultimative krav, så taler det fra mit perspektiv, og det kan jo opfattes anderledes, det er jo kommunikationen, det kan jo opfattes anderledes af andre, men så taler det set fra mine øjne, eller med mine øjne, ind i sådan en reel forhandlingssituation, hvor vi siger, hvis ikke I gør sådan, så sådan og sådan. Og der har vi jo bare sagt, det her det er forudsætningen for, at vi vil pege på en borgerlig statsministerkandidat. At vi rent faktisk kan være sikre på, at det her, som er nøglen til at forvente udviklingen, at det er noget, som man vil tage med i det arbejde, der ligger i en borgerlig regering, at man vil sætte sig i spidsen for at tage det som del af ens egen politik, at vi skal have et nyt asylsystem, at kriminelle udlændinge skal udvises konsekvent efter første dom, og at udlændinge i Danmark skal forsørge sig selv. Så når jeg siger ufravigelige, så er det fordi, det viger vi ikke fra. Så kan det jo også være, at når man så sidder i forhandlingssituationer, så bliver det ultimativt. Men lige nu er det ufravigeligt i forhold til de danskere, der vil stemme på os. Her Alex Vanopslagh. Jamen, det er jo tre glimrende krav, så det er ikke fordi, jeg bakker op om dem. Men jeg kan jo godt være bekymret for, hvis det bliver så ultimativt, at vi ender med at skulle give regeringsmagten til statsministeren, altså den nuværende. Men bare for at være helt sikker på, at jeg forstår det korrekt, det er uforvigeligt krav for at pege på en blå statsminister, og når vi så skal forhandle regeringsgrundlag, så bliver det til ultimative krav. Jamen, hvis man ønsker vores mandater, altså hvis man kommer til Nye Borgerlige og siger, vil I ikke bakke op om mig som statsministerkandidat, så er det jo stadig ufravigeligt. Og så må vedkommende sige, jamen hvad skal der til, for at de peger på mig? Og så siger vi, jamen der skal et nyt asylsystem til, med et stop for spontan asyl. Vi skal sikre, at kriminelle udlændinge udvises konsekvent efter første dom, og at udlændinge i Danmark forsørger sig selv. Og så kan man godt kalde det ultimativt. Altså det, for mig er det lidt ligegyldigt. Vi har bare, og jeg har bare fra begyndelsen sagt, at det er ufravigeligt, fordi det er det, jeg ikke kommer til at vige fra i forhold til de løfter, jeg giver danskerne. Tak for det. Så er det her Jens Rode, KD. Ja, det er så ufravigeligt krav fra vores side, at man overholder international lov og konventioner, og her i ligger jo, at man har ret til at søge asyl, hvis man mener at have behov for det. Så der er der i hvert fald et clash der, som også går ind i den anden diskussion. Men det er egentlig, vi gerne vil høre til, fordi jeg har bidt mærke i, at der er sådan at flere og flere, der går på talerstolen og tager kristendommen forfængeligt. Det er jo interessant, især hvis man kan få lidt at vide om, hvad det så er for en kristendom, folk de abonnerer på. Kunne fru Pernille Vermund ikke sådan udfolde lidt af sit kristne livssyn, når nu det er så vigtigt for fru Pernille Vermund, at nævne kristendommen fra talerstolen? Ordfører? Når jeg taler om kristendommen, så er det de kristne værdier, vores samfund hviler på, altså vores kristne kultur, som jo ligger i utrolig meget af det, vi foretager os. Det er en kristen, også protestantistisk kultur, som jo er også anderledes end det, vi ser, når vi kommer ned til Sydeuropa. Så for mig handler det om sådan kulturelle værdier, hvor meget den enkelte tror, og hvor troende den enkelte er, og hvor kristen den enkelte er, det må jo være op til danskerne. Det blander vi os ikke i politisk, men at vi er et kristent land, rundet af kristne værdier, det er jo bare en del af vores historie, og det er jo noget af det, som har givet os
det frie liv, eller de frie liv, vi har i dag, det samfund, vi har i dag, hvor vi jo accepterer, at selvom vi har en religion, vi tror på, og det ligger jo så også i kristendommen, selvom vi har en religion, vi tror på, jamen så har vi også et retssystem, et demokratisk system, som ligger ved siden af, og som ikke er forbundet med religionen i modsætning til eksempelvis islam, som jo både er lov og religion. Så for så mig handler det ikke om, hvad jeg tror og tænker, at det skal påduttes alle andre. Det handler om vores lands værdier. Så er det her Jens Rode. Værsgo. Det er fuldstændig rigtigt, at vi har Luthers to regimente. Det er jeg helt enig i. Kirken og Gud sit, og magthaverne sit. Os, der har voldsmonopol og sværet og så videre i hånd. Det er helt fint. Det er det, vi lever på. Men der er også, nogle grundværdier, som man kan hente fra det nye testamente. En lov, som overtrumfer alt, det er nemlig bjergprædiken med det dobbelte kærlighedsbudskab, nemlig at du skal elske din Gud, og du skal elske din næste som dig selv. Det er nogle værdier, der vinder genklang hos fru Pernille Vermund. Ordfører, værsgo. Ja, det er det. Men jeg er ikke sikker på, at en tidligere radikal, nu kristendemokrat, har samme opfattelse af, hvem næsten er, som jeg har. For mig er min næste i første omgang min familie. Dernæst er det mine venner og dem, jeg har tæt på mig. Og endeligt er det mit folk. Og på den måde bevæger jeg mig ud af. For mig ville min næste aldrig være en, der boede meget, meget, meget langt væk. Og for hvem jeg ikke er en næste. I virkeligheden er det jo lidt som at tale om det her med, at vi skal være solidariske med folk ude i verden. Folk, som aldrig nogensinde ville være solidariske med os. Sådan fungerer næsten ikke, og sådan er solidaritet heller ikke opbygget. Det er gensidigt. Hr. Christian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Ja, tak for det. Jeg synes ikke, fru Pernille Vermund skal tage det så tungt, det der med ultimativt og ufravigeligt. Jeg tror bare, hun egentlig bringer sig i fint selskab. Jeg kan huske, jeg havde en debat tilbage, jeg tror det var 2013, med hr. Lars Løkke Rasmussen, om dobbelt statsborgerskab, hvor jeg klandrede ham for at have skiftet holdning. Så sagde han havde ikke skiftet holdning, han havde kun skiftet standpunkt. Og sådan kan det jo være svært samtidig at jonglere med de der. Så når, bare til et politisk spørgsmål, og det er selvfølgelig om økonomisk politik, det kan fru Vermund næsten forestille sig. Efterlønnen, den skal udfases ifølge Nye Borgerliges program, og jeg tror bare, de 300-400.000, der stadigvæk indbetaler, de danskere, der indbetaler til efterlønnen, de har en interesse i at vide, hvor hurtigt man sparer de 5-6 milliarder ved at udfase efterlønnen, som man foreslår. Så de 300-400.000, der i dag indbetaler til efterlønnen, hvornår skal de have en forventning om, hvis man nu fik maks, som man havde agt, at de ikke længere har ret til at kunne gå på den 3-års efterløn, som de egentlig indbetaler til i dag? Ordfører? Jamen altså, hvis det står til Nye Borgerlige, og ikke mindst i en situation, som vi har nu, hvor vi jo mangler arbejdskraft, så kommer man ikke til at betale folk i den arbejdsduelige alder, som i øvrigt ikke fejler noget. Så kommer man ikke til at betale folk for at gå tidligere fra arbejdsmarkedet. Altså, det synes jeg er helt logisk. Det er klart, er man nedslidt, er man syg, jamen så skal man have en hjælpende hånd. Men ligefrem at få en bonus for at forlade arbejdsmarkedet, når man rent faktisk godt kan arbejde, det virker jo skrubskørt. Så er det klart, at de penge, man selv har indbetalt, dem skal man selvfølgelig have tilbage, og man skal have vished så hurtigt som overhovedet muligt. Men jeg synes altså, vi har et ansvar for, vi har virksomheder, som står og skriger på arbejdskraft, vi har et ansvar for at sikre, at den økonomiske vækst og velstand, der skal til for, at vi også fremover har råd til velfærd på højt niveau, til at vores kommende generationer kan leve gode og frie liv, den skal vi da opbygge nu. Den skal vi da ikke bare lukke øjnene for. Og i forhold til ultimativt ufravigelige, altså vi har kaldt det ufravigelige fra begyndelsen, men det er ikke vigtigt for mig, om man kalder det ultimativt eller ufravigelige. Jeg bruger bare ordet ufravigelige, det har vi sådan set altid gjort. Hr. Christian Tusinddag. Ja, ja, og holdning og standpunkt, og sådan kan man tykle. På det med efterløn, det er sådan set ikke, fordi jeg klander jo ikke Nye Borgerlige for at have den politik, og der er alle mulige grunde til, at man har valgt at have den politik, at efterløn skal udfases. Jeg siger bare, at der er en 300-400.000 danskere, der i dag indbetaler til ordningen, i den forventning, at de så har ret til at gå 3 år før folkepensionsalderen på efterløn. Mm. Den ret vil Nye Borgerlige fjerne, spare ordningen væk, spare 5,5 milliarder kroner ved at fjerne den ordning. Så spørger jeg bare stilfærdigt, fra hvornår, hvis man nu har maks, man har lagt en stor økonomisk plan frem om, hvad der skal ske, hvornår så, fra hvornår skal de her danskere så forestille sig, at den ordning er væk? Altså, hvor hurtigt skal den udfases? Kan dem, der indbetaler i dag, få de ret til det, men man tak. Kan ikke indbetale på ny, eller hvordan skal tak, det foregå? Så får vi svar. Værsgo, fru Pernille Vermund. Jamen, det svarede jeg også på før, så hurtigt som muligt, hvis det står til os. Altså, tanken om, at vi har et system, hvor vi betaler folk, det er i virkeligheden som med dimittendsatsen, vi betaler folk en højere ydelse for
at blive væk fra arbejdsmarkedet. Vi kan se, hvad det har af indflydelse på arbejdsudbuddet. Det koster penge. Havde vi været i en lavkonjunktur, hvor der ikke var jobs til alle, så kunne det måske give en eller anden form for mening. Men lige nu, så har vi altså virksomheder, som skriger på arbejdskraft. Og vi har jo også nogle ældre mennesker, som har en forventning om, og helt rimelig forventning om, at når de bliver syge, når de bliver gamle, så skal der også være råd til velfærd til dem, hvor vi i øvrigt har afsat 43 milliarder til sundhed og til ældre. Men det kan man jo ikke, hvis ikke pengene bliver tjent. Så er det fru Birgitte Vind, Socialdemokratiet. Ja, tak for ordet og tak for talen. Nye Borgerlige har jo fremlagt en økonomisk plan, og blandt andet så står der i den, at man gerne vil afskaffe 100.000 offentlige stillinger. Vi ved jo også godt, at de borgerlige jo flirter lidt med at måske bakke en borgerlig regering op. Så nu vil jeg så gerne, nu skal jeg så formulere det rigtigt, så vi ikke får en kamp om ord. Hvor store nedskæringer ansat i den offentlige sektor vil Nye Borgerlige stille som ufravigelige krav for at gå med i en regering? At vi har ikke nogen ufravigelige krav om, hvor mange stillinger, der skal fjernes i det offentlige. Det vi siger, det er, når vi ser frem mod 2035, så har vi lige nu en regering, en socialdemokratisk regering, som siger, 50.000 flere skal være ansat i det offentlige. Jeg tror, de fleste herinde er med på, at man kan ikke, altså de mennesker, man regner som fuldtidsstillinger i det offentlige, kan ikke også være fuldtidsstillinger i det private. Så det er altså mennesker, man siger, de skal ikke arbejde i det private, de skal i stedet arbejde i det offentlige. Vi vil en anden vej. Vi siger, at vi bliver nødt til at mindske den offentlige sektor, så vi frigiver folk til de jobs, som mangler i den private sektor, eller til de arbejdspladser, som mangler i den private sektor. Det er for mig helt indlysende, at hvis den offentlige sektor bliver for stor og lægger beslag på en stor, alt for stor del af den arbejdskraft, vi har i samfundet, jamen så kommer det til at ske på bekostning af den private sektor. Dels fordi det er dyrt, så man er nødt til at indkræve skatter og afgifter for at finansiere det, men også fordi de mennesker, som er ansat i det offentlige, jo ikke også kan være ansat i det private. Jobcentrene er et godt eksempel. 13.000 mennesker. Vi vil gerne frigive dem til jobs i den private sektor. Meget hurtigt. Birgitte Vind, værsgo. Jeg ved faktisk ikke lige, om det var svar på mit spørgsmål. Det synes jeg jo ikke, det var. Altså, jeg ved jo, at Nye Borgerlige har en økonomisk plan. Og når man har en økonomisk plan, så har man lavet nogle beregninger. Og der står jo sort på hvidt, at man skal med 100.000 offentlige stillinger. Samtidig med vil man også gerne sænke registreringsafgiften, eller LA med den. Man vil sænke afgifter, eller hvad hedder det, skat på for eksempel aktieindkomster. Sådan en plan hænger jo sammen. Altså, man kan jo ikke bare tage dele ud. Det er jo en sammenhæng. Altså, fru Pernille Vermund må da kunne give et tal på, hvor mange stillinger skal der væk, for at de her ting kan blive gennemført. Ordfører, værsgo. Jamen, altså, det står jo i planen. Frem mod 2035, så siger vi, at konsekvensen af at prioritere, som vi gør, at fjerne frås, som vi jo har forpligtet os til, for 6 milliarder om året, vi taler altså om et offentligt budget på 1.100 milliarder, offentligt forbrug for cirka 500 milliarder, Vi vil fjerne frås, adressere frås for 6 milliarder om året. Det er nærmest ingenting ud af det store offentlige budget, vi har. Og konsekvensen af at fjerne det, for eksempel at lukke jobcentrene, det er, at der er en masse mennesker, som ikke længere skal arbejde i jobcentrene. De skal over have jobs i den private sektor, hvor de kan gøre gavn og nytte for os andre. Men frem mod 2035, så er det 100.000 stillinger, som er færre i det offentlige, 235.000 i den private, så, som er flere. Så går vi videre til hr. Orla Hav, Socialdemokratiet. Værsgo. Ja, tak for det, og tak for ordførertalen. Og på ordførertalens hovedindhold, så kan jeg høre, at det bliver ganske vanskeligt at finde en borgerlig statsminister. Men jeg vil så alligevel føje til. Jeg har forstået, at hr. Jakob Ellemann fremhæver klima og den grønne omstilling som et af de områder, hvor der findes en borgerlig fællesmængde mellem de blå partier i Folketinget. Og så vil jeg jo bare høre ordføreren, om det betyder, at Nye Borgerlige er parate til at tilslutte sig klimaloven og dens 70% målsætning om reduktion af gasser til vores miljø, drivhusgas til vores miljø. Er det situationen? Nej, det er det ikke. Den fællesmængde, der er, når vi taler klimapolitik, som jeg nu ved jeg ikke, jeg skal passe på, hvad jeg tager Jakob Ellemann Jensen til indsigt for, men den fællesmængde, der er blandt de borgerlige partier, det er jo en erkendelse af, at forudsætningen for, at man har råd til den grønne omstilling, det er, at vi har økonomisk vækst og velstand. Altså det er, at vi ikke år for år bliver fattigere, men at vi år for år bliver rigere. Det er, at vi stadig har virksomheder i Danmark, arbejdspladser, som udvikler sig, og at man ikke afvikler dem.
Et helt konkret eksempel er de forhandlinger, vi lige har siddet i på landbrugsområdet, hvor det oplæg, der lå fra regeringen Socialdemokratiet, som havde opbakning fra Enhedslisten, Radikale Venstre og Socialistisk Folkeparti, det var et forslag, hvor konsekvensen af, at man ønskede at nå det her 70%-mål, det var, at man var villig til at sende op mod 15.000 danske arbejdspladser ud af landet. Det var der ikke ét borgerligt parti, der kunne bakke op om, og gudskelov for det. Der er en økonomisk ansvarlighed på den borgerlige fløj, som jeg er glad for at være en del af. Værsgo. Det klinger en lille smule hult, eftersom den nuværende regering har skabt en situation, hvor vi har mangel på arbejdskraft, og hvor vi har udsigt til en kæmpe vækst i BNP. Men jeg må konstatere, at Nye Borgerlige ikke kan støtte den linje, som hr. Jakob Ellemann som statsministerkandidat vil forelægge. Så det vil sige, at Nye Borgerlige vil ikke pege på en borgerlig statsminister. Ordfører? Det var vist en lidt kringlet slutning at komme til der. Altså, jeg har aldrig hørt Jakob Ellemann Jensen sige, at for at man kan pege på ham som statsministerkandidat, så skal man tilslutte sig klimaloven. Og gør han det, jamen så ved jeg, at der er to borgerlige partier, som han får svært ved at regne med. Det, som vi er enige om i Blå Blok, er, som jeg sagde før, at der skal være økonomisk vækst og velstand i Danmark. Og det er rigtigt, at vi har økonomisk vækst i Danmark lige nu. Man glemmer bare indimellem at fortælle, hvad er udgangspunktet? Hvad måler man det op imod? Og at måle det op imod et coronaår, det er måske en lille smule fusket. Til gengæld, så har I jo været dygtige til at øge uligheden de sidste to år. Og det synes jeg, vi savner lidt debat om, men det kan vi jo tage senere. Ja, det bliver senere, fordi der er ikke flere kort bemærkninger. Og derfor siger vi nu tak til fru Pernille Vermund. Tak for det. Og går videre i rækken til hr. Alex Vanopslagh, Liberal Alliance. Tak. Som vil tale om noget, jeg ofte har grublet over. Et paradoks i det moderne samfund. Jeg har rent faktisk et emne, jeg har tænkt på, jeg vil tage op til enhver afslutnings- og åbningsdebat, jeg har været til. Men der er nu alligevel altid endt med at tale om lavere skatter, mere frihed, velfærd på borgernes præmisser og selvfølgelig alle de unoder, der kommer fra regeringens side. Men det, jeg vil tale om i dag, det er den stigende mistrivsel, stress og angst, som mange unge, ja selv børn, døjer med. De fleste er heldigvis trygge og har det godt, det skal vi også huske i den debat, men tendensen til mistrivsel blandt unge er stigende. Og det er ikke bare et dansk fænomen, det er faktisk noget, vi ser i hele den vestlige verden, at ungdommen har mere ondt i livet, selvom vi lever i en tid med meget frihed og uanede muligheder. Jeg så synes mulighederne for en del at være blevet en byrde. Og i den debat, der er der ved at brede sig en konsensus, som jeg egentlig gerne vil advare imod. Nemlig den, at unges mistrivsel skulle skyldes for mange krav, altså karakterkrav og for højt fagligt niveau, for mange test. Jeg er uenig. Og jeg tror desværre, vi gør problemet større, hvis vi begynder at fjerne de få konkrete og i øvrigt rimelige forventninger, vi har til unge, som svar på de udfordringer, som nogle af dem oplever. For fjerner vi de konkrete krav, ja, så står der kun de abstrakte og flyvske krav tilbage. Og dem skal jeg nok vende tilbage til. Men inden da vil jeg lige hurtigt nævne, at jeg var til en debat på Aarhus Universitet om det her emne for et par uger siden. Og der sagde professor Christian Bjørnskov meget præcist, at pensum det er reduceret gevaldigt på universitetet. Det objektive faglige pres har sandsynligvis aldrig været mindre i det danske uddannelsessystem. Vi har på ingen måde objektivt set større eller flere krav til de unge, men alligevel oplever mange af dem et historisk stort præstationspres. Så hvad er det, der går galt? Ja, for en gang skyld, der har jeg ikke alle svarene, men som altid har jeg nogle bud. Jeg tror, det i høj grad drejer sig om forventning om det perfekte liv. At vi for enhver pris skal være lykkelige og succesfulde. At det gode liv, det er fravær af fiasko og lidelse, og vi bare skal realisere selv og opnå maksimal lykke. Men det siger jo sig selv, at det 100% lykkelige og perfekte liv, det er jo en illusion. Det er en urimelig forventning at have til andre, og endnu værre, en urimelig forventning at have til sig selv. For livet, det er jo ikke altid en dans på roser. Nogle gange byder det også på nederlag, skuffelse, sorg og ja, ligefrem lidelse. Så forventningen om, at vi skal være lykkelige og tæt på perfekte, ja, det er et urimeligt krav. Og det er en forventning, der gør os mere selvoptaget. Jeg tror desværre,
at vi har gjort problemet værre ved at fortælle unge, at de kan blive til lige, hvad de vil. Det kan de færreste. De fleste kan blive rigtig gode til noget, hvis de gør sig umage. Og det er også godt nok. Men de kan ikke blive til, hvad de vil. Og de har heller ikke krav på at få, hvad de vil. Og måske har vi endda gjort problemet endnu værre ved at fortælle unge, at de skal uddanne sig til og arbejde med noget, de brænder for. Det er jo et velment råd, bevares. Men så er succeskriteriet ikke længere, at man skal klare sig og blive god til noget. Nej, succeskriteriet er, at du skal brænde for det, du laver. Du skal være lykkelig for det. Og det er langt sværere at leve op til. Det er selvfølgelig et velment råd, men jeg tror, et mere klogt råd, et mere menneskeligt råd vil være, at man skal finde noget, man kan blive god til. Og at man jo ikke kan finde glæde og mening i de fleste ting, hvis man gør sig umage og er vedholdende. Der er partier her i Folketinget, der mener, at løsningen på den stigende mistrivelse, det er at gøre op med karakterer, med test og måske også med for mange faglige krav i uddannelsessystemet. Det er jeg uenig i. Jeg mener ikke, det er urimeligt at fortælle unge, at de skal gøre sig umage. Det er ikke urimeligt at give dem karakterer. Det er ikke urimeligt at kræve, at de lærer konkrete færdigheder. Det er heller ikke urimeligt at teste deres færdigheder. Ligesom det ikke er urimeligt at fortælle dem, at de ikke er dygtige nok, hvis de kan blive dygtigere, end de er. Desværre har vi et uddannelsessystem og en folkeskole, hvor de konkrete og de rimelige krav er ved at blive udfaset og erstattet af de abstrakte og flyvske krav. Nu skal de unge løse verdensmål og klimakrise, før de skal være ordentlige og næstekærlige mennesker. De skal være omstillingsparate og innovative og formidlingsdygtige og forståelse for egen læring, før de forventes at kunne læse, skrive og regne ordentligt. Og på den måde er folkeskolen blevet tømt for mening, for indhold og for faglighed. Jeg har før her på talerstolen kritiseret det pædagogiske princip, altså ansvaret for egen læring, at det er elevernes eget ansvar at finde ud af, hvad de ikke ved, og hvad de skal lære, og dermed bliver det deres ansvar, hvis de er fagligt bagud. Og det er de voksnes ansvarsforflygtelse. Det er der, den sande præstationskultur ligger. Så vi kan faktisk godt gøre noget ved det politisk, en smule i hvert fald, i forhold til de unges mistrivelse. Vi kan skrotte den seneste folkeskolereform, vi har lavet. Vi kan øge kravene til børn og unge, altså øge de konkrete, sunde, faglige krav og udfase de flyvske og abstrakte krav. Og så skal vi have sat dannelsen i højsædet i hele uddannelsessystemet. Når mange unge i dag oplever trivselsudfordringer, så skyldes det også et dannelsestab. Og det er et dannelsestab, vi har oplevet i hele den vestlige verden. Det er ikke bare i Danmark, men det er et dannelsestab, vi har oplevet siden, ja, nok siden 68'ernes opgør med normer og forventninger og traditioner og i noget omfang også med autoriteter. Nu er det op til de unge selv at finde ud af, hvem de er. Pyt med dine rødder, pyt med dit samfund og dets historie, pyt med din familie, pyt med borgerlige dyder som en rettesnor gennem livet, pyt med dit køn. Ja, pyt med alt, hvad der er givet. Du skal frigøres fra det hele, du skal finde din egen identitet, og så skal du jo være lykkelig oven i hatten. Værsgo at komme i gang. Der er ingen rødder, der binder dig, eller der er ingen rødder, der fastholder dig, der er ingen bånd, der binder dig, men der er heller ikke noget, der viser dig vej. Jeg tror, konsekvensen af det dannelsestab er, at det fundament, vi møder livet med, er blevet mere skrøbeligt. Og det er derfor, dannelsen er så afgørende. Også fordi den giver et indblik i vores historie og en forståelse af, og det skal ikke forstås negativt, men en forståelse af, at vi ikke er så særlige. At vi ikke står alene med de ting, vi hver især bakser med, men at mennesker gennem tusinder år har haft op- og nedture. Ja, følelserne er i høj grad de samme i dag, som de var engang. Men når dannelsen fylder mindre i folkeskolen, ja, så har vi fjernet en vigtig støtte og inspiration til at håndtere livets modgang. Og når vi bliver et samfund med mindre dannelse, altså mindre fokus på alt det, der er større end os selv, som vi kan føle os forbundet med, så bliver vi mere os selvoptaget. Og det er benzin til overdreven perfekthedskultur, og nok også mistrivsel. Men det var det politiske, det skolepolitiske. Jeg vil egentlig også gerne tillade mig at rette et par ord direkte til de unge, der måtte se med i dag, eller på min Facebook i morgen, det er måske lidt mere realistisk. Og til lærer vil jeg sige, giv den endelig gas, sæt jer endelig ambitiøse mål og gå efter dem. Mit budskab er ikke, at I skal stræbe efter middelmådigheden. Tværtimod. For når I knokler og gør jer umage, så får I mulighed for at tage ansvar for jer selv og gøre en positiv forskel for de mennesker, der er omkring jer. Det betyder ikke, at du skal være perfekt. Det er der ingen, der nogensinde bliver. Men sats på at blive til noget. Bliv god til noget. Dygtiggør dig. For så kan du være noget for nogen. Og der er næppe noget mere meningsfuldt her i tilværelsen. Men det betyder ikke, at man skal tro,
at det gode eller meningsfulde liv alene kommer af at få en masse ydre succes. Det at være ambitiøs skal ikke forveksles med at være selvoptaget eller navlebeskuende. Tag det fra en selvoptaget mand, der har begået alle fejlene og brugt masser af tid på at jagte likes og politiske titler og andres anerkendelse. Det er som at spise en cheeseburger. Det mætter kun kortvarigt. Og det kommer til at ramme ekstra hårdt, når du fejler, hvis du hænger dit velbefindende op på den ydre succes. Der kan derimod være en befrielse i at vende blikket væk fra sig selv, fokusere på det, der er større end dig selv, glem dig selv, have fokus på de mennesker, der er omkring dig, fordyb dig i noget litteratur, tag ud og nyd naturen, tag til en gudstjeneste, der er mange muligheder for at glemme sig selv lidt. Og så mit allervigtigste råd til de unge, der måtte se med, sidder inde på folketinget.dk og ser Folketingets TV. Stol på, at fremtiden bliver god. Lad være med at lytte til dommedagsprofeterne, der siger, at jorden lige om lidt går under, at du skal være bange for at bruge på pæle i fremtiden, eller at du kommer til at få et dårligere liv end dine forældre. Det er noget vås. Og lad være med at lytte til dem, der forsøger at offergøre jer, som forsøger at gøre jer sværere, end I er. Som siger til jer, at det hele jo bare er synd for jer, at I nok ikke kan klare den, at I er sværere end tidligere generationer, at det hele det er politikernes skyld, det er patriarkatets skyld, det er kapitalismens skyld. Ja, du kan faktisk ikke gøre andet end at sætte dig ned og brokke dig og sige, hvornår kommer der nogen og løser mine problemer? Men det er der ikke nogen, der gør. Og vi politikere gør slet ikke. Så ja, livet vil til tider være fuld af lidelse, af sorg og nederlag, men også af glæde, af fællesskab, af mening, succesoplevelser. Og jeg ved, at I kan klare det, hvis I tager ansvar for jeres liv, og ikke tror, at det altid er de andres skyld. For i ansvaret ligger meningen. Det var ordene. Tak, tak. Tak for det. Ja, vi går over til kort bemærkninger. Først er det Camilla Fabricius, ikke? Camilla Fabricius, værsgo, Socialdemokratiet. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Tak for en rigtig god tale, og tak for en fremføring, som begejstrede. Der er rigtig store dele, især i den første del af her Alex Vanopslags tale, som jeg kan genkende til, og som vi også har sat i fokus. Vær ihærdig, gør dit bedste, vær en del af et nærværende fællesskab, vær forpligtende. Og det får mig jo så til at tænke på, hvor er det egentlig, er hr. Alex Vanopslag i virkeligheden læner sig op af. For når man så ser på den højre side af salen, altså Venstre, som ønsker at sætte flere penge af i de offentlige budgetter, og for at håndtere for eksempel det demografiske træk, betyder det, det vil så betyde de øgede udgifter for den offentlige sektor. Og mit spørgsmål er så til LA's ordfører her. Vil man så støtte Venstres ønske om øgede offentlige udgifter, hvis flertallet skifter? Nu må jeg ikke bare lige præcisere tak for de pæne ord i øvrigt. Altså, det er jo en misforståelse, hvis man tror, at fællesskab er lige med offentlige udgifter, eller at fællesskab er lige med en stor og stærk stat. Altså fællesskab, det er det, vi gør for hinanden frivilligt. Det er det, der er i familien, det er det, der er i foreningslivet, det er det, der er på arbejdspladsen. Det er det fællesskab, som jeg i særdeleshed gerne vil styrke, og ikke det fællesskab, der kommer af lovgivning eller offentlige overførsler. Jeg tror, spørgsmålet var, vil vi bakke op om en venstreledet regering, så at sige, hvis det er, at den vil gennemføre sit velfærdsløfte? Altså, vi kommer til at kræve indflydelse for de mandater, vi har, og noget af det, som vi vil fokusere på, det er, at vi ikke bare bevidstløst skal blive ved med at hælde penge ned i den offentlige sektor, men der er brug for mere innovation, der er brug for mere konkurrence, der er brug for at slippe iværksætteriet løs i den offentlige sektor, så vi kan få en Dagmarsminde i hver evig eneste kommune. Og det er langt vigtigere end at bruge flere penge. Og hvis vi kan lande et kompromis, hvor vi slipper iværksætteriet løs i den offentlige sektor, og så kan Venstre få lov til at spille lidt nogle flere penge også på noget offentligt pjat, så går det nok. Camilla Fabricius. Tak for det, og jeg giver jo ordføreren helt ret i, at fællesskab er rigtig mange ting. En stærk offentlig sektor er jo også noget af det, vi synes er rigtig væsentligt. Jeg skal bare lige have det helt klart. Så LA støtter en venstreledet regering, hvis man øger de offentlige udgifter? Det er ikke vores politik at øge de offentlige udgifter, og vi vil arbejde for, at vi bruger færre af borgernes penge, og vi sænker skatten i Danmark. Og det vil vi arbejde for i hver evig eneste forhandling, vi går ind med Venstre, Konservative og alle de andre.
Så det er vores udgangspunkt. Det er ganske simpelt. Så er det hr. Morten Dahlin, Venstre. Værsgo. Hvor er det dejligt at se hr. Vanopslagh tilbage i topform. Og det ser jeg både som kollega og som ven. Og så er det også rart, at hr. Vanopslagh gør op med den myte, jeg har set udbredt om, at fordi man er liberal og går ind for frihed, så man per automatik imod dannelse, normer og rammer. Og det er også rart at se opgør med, at fordi man er borgerlig, så skal man nødvendigvis være sur. Man kan også godt se optimistisk på fremtiden, og det synes jeg var nogle gode punkter i hr. Vanopslaghs tale. Jeg kunne godt tænke mig at spørge ind til delen omkring folkeskole og kravene i folkeskolen. Fordi jeg er egentlig langt hen ad vejen enig i den analyse, og også på en del af den medicin, som hr. Vanopslagh ordinerer i forhold til de udfordringer, der er i vores folkeskole. Det med de flere og de tydelige krav. Men der er jo også nogen, særligt drengene, som altså gang på gang har oplevet fiasko med at leve op til nogle af de krav, der allerede er i dag. Måske særligt hen mod slutningen af et skoleforløb. Hvad tænker hr. Vanopslagh, at vi skal gøre ved det? Ordfører, værsgo. Jeg må ikke bare i forhold til det med kravene. Altså, jeg tror, problemet er, at de her mange tusind læringsmål, der er i folkeskolen, hvor mange af kravene er for, altså, det er sådan kompetencebaseret, ikke? At du skal være innovativ og formidlingsdygtig, alle de andre ting, jeg har nævnt. Hvor de krav, vi skal stille, skal i høj grad være faglige krav. Altså, hvad er det, du skal lære, og hvad er det, du skal kunne? Når det faglige fundament er på plads, ja, så kommer alt det kreative, så at sige, bagefter, sandsynligvis i hvert fald for de fleste. Og så er der jo hele spørgsmålet om, hvad gør vi med de skoletrætte drenge? Og altså, jeg har ikke sådan en færdig skræddersyet løsning. Jeg tror for det første, det bliver godt med nogle meget håndgribelige krav, så man ved, hvornår man er indfriet. Men derudover er der flere partier her i salen, der også har talt for, at vi skal have flere praktiske fag i skolen. Der skal også være mulighed for, jeg tror, det var statsminister, der nævnte det i sin tale, at man måske kan komme ud en dag eller to om ugen og arbejde i en virksomhed, i stedet for at sidde på skolebænken og være træt. Og der er jo noget bevægelse i dansk skolepolitik, som jeg synes er spændende. Og jeg tror, at svarene ligger i den retning. Morten Dahlin. Tak for svaret. Jeg tror egentlig, det er så første del af en samtale, vi skal have om, hvordan vi særligt i slutningen af folkeskoleforløbet måske tænker helt nyt i forhold til dem, som hr. Vanopslagh kaldte skoletrætte drenge. Og måske virkelig også tør tage skridtet længere end det, hr. Vanopslagh lægger op til her, og så sige, måske ligger løsningen slet ikke inde på skolematriklen. Måske ligger den slet ikke inde for klasseværelset. Måske ligger den faktisk et helt andet sted. Måske ligger den hos en gammeldags mester. Måske ligger den hos familien. Er det nogle tanker, som hr. Vanopslagh kunne være med på at udvikle videre i den samtale, vi skal have om, hvordan vi sikrer en bedre afslutning på folkeskolen for de skoletrætte drenge? Jamen, jeg tror bare, jeg nøjes med at svare kort og sige, ja, absolut. Det er vi med på at tale videre om. Så er det fru Pia Olsen Dyhr, SF. Jamen, tusind tak for talen. Jeg noterede mig især det her med børn og unges mistrivsel. Jeg synes, det gennemsyder jo hele talen. Jeg bliver svært begejstret, fordi det er jo selv meget optaget af, at det er vi også optaget i SF. Jeg tror i virkeligheden, at det er måske på tiden, vi kaster skolepolitikken lidt op i luften. Fordi jeg er enig i, at vi skal stille konkrete krav til børn. Jeg tror sådan set også en del af dannelsen, det er også diskussionen af, hvordan er du som menneske. Det er ikke kun at stille konkrete krav, det er også den større samfundsdebat, og i virkeligheden turde tage barnet i centrum. Fordi børn skal lære at lave fejl. Børn skal lære af det, at de laver fejl, for faktisk at blive bedre til det, de går og laver. Og det er noget af det, der er udfordringen, bare med karaktersystemet i folkeskolen, som bygger jo på, at du får et 12-tal, og så trækker vi fra ved fejl. Altså, hvis du forstår, hvad jeg mener. Så jeg synes egentlig, der er på tide, at vi tør tænke folkeskolen på ny. Og jeg er glad for, at hr. Alex Vanopslagh netop nævner det her med de praktiske fag. SF har foreslået det sammen med Dansk Industri, at vi netop kigger på folkeskolen og prøver at se, om vi kan lave flere praktiske fag. Er det noget af det, vi kan gå i gang med? Er det noget af det, vi tør at slippe fri? Og kan vi egentlig gøre det på tværs? For nu hører jeg også hr. Morten Dahlin, og jeg ser statsministeren og fru Sofie Carsten Nielsen. Måske er vi i gang med en samtale i Folketinget i forbindelse med Folketingets åbningsdebat. Og det er jo faktisk lidt smukkere end bare at stille spørgsmål til hinanden. Det brede favne, der de fik lov til at få lidt ekstra tid, vil jeg så sige. Men ja, værsgo, hr. Alex. Jamen, det mener jeg helt bestemt, at vi kan, og det er jo spændende, de tendenser, der er i hvert fald herinde, rent skolepolitisk, og det samme i forhold til karaktersystemet, om man ikke skulle vende tilbage til noget af logikken i 13-skalaen, altså man belønner den ekstra fremragende præstation, frem for den fejlfri præstation, så at sige. Men når vi har de diskussioner om børn og unges mistrivsel, hvor jeg egentlig har stor respekt for, at SF som en af de eneste partier ofte taler om det,
så synes jeg indimellem, at retorikken bliver lidt, at man skal bare fjerne kravene eller testene eller have færre karakterer, og det kan jeg godt være lidt bekymret for, for jeg tror ikke, det er karakterræset, så at sige, der er årsag til mistrivsel. Jeg tror snarere, at det er jo et symptom på de problemer, der er. Altså, det er nogle af de få konkrete krav, man kan rette sig imod, og derfor bliver man så fokuseret på dem. Men jeg tror, præstationspresset kommer af de mere abstrakte og flyvske krav og af dannelsestabet. Og hvis vi bare fjerner kravene, så tror jeg ikke, vi løser problemet. Men det er måske lidt en anden slag. Fru Pia Olsen Dyhr, værsgo. Det her synes jeg jo er en interessant samtale. Og jeg ved godt, at det her ikke er ment som en samtale, men jeg vil alligevel tillade mig at gribe samtalen, fordi jeg tror, noget af det, vi er nødt til at snakke om i folkeskolen, det bliver også, hvordan laver vi test på hinanden. Jeg er jo ikke grundlæggende imod, at man undersøger, hvad børn har kundskaber. Men at det, at vi har over 86 nationale test på kryds og tværs i folkeskolen, det er måske ikke det mest præcise eller målbare instrument. Det er jo ikke det samme som med, at børnene ikke kan blive testet på konkrete kundskaber. Og jeg tror, hvis vi kan begynde at bevæge os derhen, hvor børn har noget at stå på til at blive klogere og bedre og dygtiggøre sig, så tror jeg faktisk, vi kan komme langt. Så tusind tak til hr. Alex Vandrup Slag. Jamen, jeg kommer jo helt i tvivl om, jeg skal tale om lavere skatter og mere frihed næste gang, nu hvor jeg får ros fra SF. Det kan godt være, jeg skulle vende tilbage til det, men tak, og jeg glæder mig også til de videre forhandlinger om reformer i skoleområdet. Der er hårdt brug for det. Så er det Stinus Lindgren, Radikale Venstre. Tak for det, og tak til hr. Alexander Slag for en virkelig, virkelig god tale. Unges trivsel og dannelse er også noget, der ligger mig og Radikale Venstre meget på sinde, så tusind tak for det. Og derudover så er der noget, som både ordføreren og jeg er meget glad for. Frihed, som du, undskyld, som hr. Anders Vandersagt netop nævnte. Frihed er jo helt grundlæggende for det demokrati, vi lever i. Retten til at tænke frit, retten til at tale frit, det er afgørende for den frie debat, der blandt andet danner grundlaget for den politiske beslutningsproces, som vi er en del af. Og så er det naturligvis retten til at forske frit. Mener ordføreren, at det giver mere frihed, når flere og flere forskere, blandt andet ifølge en undersøgelse fra Dansk Magisterforening, trækker sig fra den offentlige debat? Blandt andet, fordi der her fra Christiansborg blev udtalt kritik af specifikke forskningsområder eller endda navngivende forskere? Jamen altså, den der diskussion der, altså det der problemet er jo det, som Henrik Dahl har kaldt pseudoforskning. Altså forskning, der ikke lever op til sådan helt banale videnskabelige kriterier. Og det er jo det, der er et problem. Og der er det jo fuldstændig legitimt, at man politisk siger, at det i øvrigt også bidrager til dannelsestabet, at man har forskningsinstitutioner, der driver politisk aktivisme. Er det et problem, at de så ikke tør at blande sig i den offentlige debat? Ja, det synes jeg er en uheldig konsekvens af det. Men det, at vi i tale sætter det i Folketinget, har været nødvendigt. Stinus Lindgren. Jamen naturligvis skal alle, også og måske især vi folkevalgte, blande os i debatten. Det er klart. Og forskning lever jo af kritik. Det er jo sådan, gode idéer blomstrer og dårlige kriterier bliver luret af vejen. Det er en del af forskning og videnskabens helt grundlæggende DNA. Men mener ordføreren så, at der på danske universiteter er et udtalt problem med dårlig forskning, som de eksisterende mekanismer, fagfællebedømmelse, udvalget til videnskabelig uredelighed, ikke kan håndtere? Og mener ordføreren, at det er bedre at overlade det til folkevalgte politikere her på Christiansborg at definere, hvad der er god og dårlig forskning? Ordfører? Nej, det er heller ikke det, der sker. Jeg kommer til at tænke på den her artikel, jeg læste i Weekendavisen. Jeg tænker, at ordføreren næsten også læser Weekendavisen for et par uger siden med en forsker i USA, og jeg har desværre glemt vedkommendes navn. Men han blev kendt ved, at han skrev en masse videnskabelige artikler, som var det rene nonsens inden for kønspolitik og racepolitik. Og de blev trygt, de blev fagfællebedømt, og det var bare noget, han hævde ud af den blå luft, eller i sin bagdel for den sags skyld. Og det viser jo, at der er en udfordring, og jeg synes, det er langt mere bekymrende. Det er langt mere bekymrende den selvcensur, der er i de miljøer, end at der er nogen, der føler sig pikeret over, at de får en rimelig kritik. Så er det fru Rosa Lund, Enhedslisten. Værsgo. Tak for det. Jeg vil også gerne sige tak for en god tale, og jeg vil faktisk gerne fortsætte lidt i samme spor, nemlig spørgsmålet om ytringsfrihed. Mm-hmm. Og det er jo fordi, at ytringsfrihed er en af de allervigtigste værdier, vi har. Jeg synes, at Stinus Lindgren rejser noget rigtig vigtigt i forhold til forskers ytringsfrihed. Men noget, som jeg har tænkt på, det er, at der er jo undersøgelser, der viser, at der er kvinder og mennesker med minoritetsbaggrund, som afholder sig fra at deltage i den offentlige debat, fordi de simpelthen bliver truet. Det er jo ekstremt alvorligt for vores ytringsfrihed.
Og der vil jeg egentlig bare gerne høre ordføreren, som jeg ved også går meget op i ytringsfrihed. Jeg har en rigtig flot kop, faktisk min yndlingskop, stående på mit kontor, som jeg har fået af ordføreren, hvor der står frihed på den ene side og ansvar på den anden side. Jeg vil bare gerne høre ordføreren, hvordan skal vi sikre de her menneskers ytringsfrihed? Jamen, med fare for ikke at svare tilfredsstillende, men på samme måde, som vi sikrer andre menneskers ytringsfrihed. Altså, ved at forfølge dem, der begår noget ulovligt og værne om retten til at ytre sig frit. Men her er det jo måske lige så meget et tegn på den polarisering, der er i tiden. Det er jo ikke en tilfældighed, at det er etniske minoritetskvinder, der måske får en spand skidt i hovedet, hvis de deltager i den offentlige debat. Og jeg kan ikke lade være med at vende tilbage til det her med dannelsestabet, som mange vestlige lande har oplevet de sidste par årtier. Altså, der har altid været sådan nogle fælles normer og værdier, der har bundet et samfund sammen, og de normer og værdier er i opbrud, og derfor er der de her hårde identitetspolitiske kampe herunder også i integration- og indvandringsdebatten, og det gør, at tingene bliver mere polariseret og splittende og ubehageligt, og det synes jeg er ærgerligt. Men løsningerne er jo de klassiske løsninger, vi bruger. Ikke? Rosa Lund. Jeg er enig i, at den polariserende debat skræmmer rigtig mange fra at deltage i debatten. Men det er ikke kun minoritetskvinder, altså det er også kvinder, som afholder sig fra at stille op til byråd, her til Folketinget, til regionsvalg, som afholder sig fra at deltage i den offentlige debat. Altså, problemet er jo større, end at det er minoriteter, som ikke blander sig. Men jeg er enig, det er den polarisering, vi har set, særligt i udlændingedebatten, tror jeg, er med til, at folk afholder sig fra at deltage. Og jeg tror faktisk, noget af det, vi skal gøre, det er at se på, hvordan kan vi beskytte de her mennesker og deres ytringsfrihed bedre. Det tror vi jo i Enhedslisten, man kan gøre ved at udvide racismeparagrafen for eksempel. Jeg er ikke sikker på, at det er løsningen, men jeg synes, det er værd at undersøge, og jeg vil egentlig bare gerne høre, hvad Liberale Alliance tænker om, hvordan vi kan sikre de her menneskers ytringsfrihed, fordi det er da et demokratisk problem, at kvinder afholder sig fra at deltage i den offentlige debat. Jamen, altså, vi ønsker at afskaffe racismeparagrafen helt. Altså, vi skal også passe på, at vi ikke kan kriminalisere holdninger og synspunkter. Men selvfølgelig er det et problem, at man oplever, når man deltager i den offentlige debat, at man bliver tilsvinet på sociale medier. Jeg ved ikke, om der er en kønsmæssig slagside. Jeg tror, mænd og kvinder bliver svinet nogenlunde lige meget til, men karakteren af svinerne til kvinderne er nok en mere grovere og perfid karakter. Og det bedste råd, jeg kan give, det er at lade være med at læse det. Altså, jeg læser personligt ikke engang kommentarsporene til mine egne opslag, fordi det er jo som regel fuld af jammer og brok. Så det er mit råd, det er at lade være med at tage det ind, lade være med at læse det. Tak. Fru Katarina Amitsbøl, Konservative Folkeparti. Ja, mange tak til hr. Alex Vanopslagh for en fremragende tale. Og hvad er det skønt at høre, også fra en borgerlig side, tale om uddannelse det og de unge. Det har vi savnet noget i dag. Og også den tillid, som viser, at de unge kan selv, og der er utrolig mange muligheder, og også fokus på dannelse. Der var mange gode takter, som man som konservativ også kunne genkende, og at det ikke er samfundets skyld, som fik mig til at tænke på en gammel TV2-sang fra 1994. Men netop for at give de unge muligheder, hvad tænker så Alex Vanopslagh om, hr. Vanopslagh, om det her med et udspil om mere praksisfaglighed i folkeskolen tidligt, så man får mulighed for at prøve flere fag, men også at bruge de kompetencer, til man eventuelt vil gå videre på en praksisfaglig uddannelse, eller måske man vil sige, blive klar til livet og gå ud og finde et job. Tak. Værsgo. Jamen, jeg tror, jeg kommenterede det tidligere, da hr. Morten Dahlin stillede et lignende spørgsmål, og det er vi bestemt også positive overfor. Man skal ikke glemme, altså dannelse er jo ikke bare kun noget med hovedet, og læse en masse bøger og kende til sin historie. Dannelse er også kun noget med sine hænder. Altså en landmand er utroligt dannet, fordi han kigger på det der omkring sig og producerer fødevarer. Så det er jo virkelig dannelse og kunne noget konkret på den måde. Så der er jo helt klart brug for at skabe nogle nye muligheder i folkeskolen på det område. Og måske kan vi endda få flere til at være motiveret til at tage en erhvervsfaglig uddannelse. Det vil være godt. Man kan også kigge til et land som Schweiz, hvor de virkelig har held med at få rigtig mange ind på erhvervsskolerne. Det er et krav, at de har en aftale med en virksomhed inden. De er ugentligt hver uge, mindst en eller to dage ude ved virksomheden, og der er gode muligheder for at læse videre bagefter på universitetet, hvis der er, man vil tage en overbygning. Så jeg tror, der er nogle ting, vi kan lade os inspirere af i det hele taget på det område. Katarina Amitsbøl. Tak, jeg er helt enig i, at vi kan lære i Schweiz. Det er det sidste land, jeg boede i 3 år, inden jeg kom hertil. Og de har netop forventet det om at ligge nummer 1 i verden på innovation. Så vi kan godt være lidt ydmyge og lære fra andre steder. Men netop det med at komme frem, jeg hørte også ordføreren tale om krav og eksamener og test.
Og karakterer kan jo netop vise, at det kan være et godt fagligt pejlemærke, og stiller man krav og også en mulighed for at vise tillid. På de gymnasiale uddannelser er der jo meget det her, at det er et karakterræs. Men hvordan får vi ændret det, så det bliver vist som, at det er et fagligt pejlemærke, og det er et krav, og det faktisk ikke er et pres, vi har de unge, men det faktisk er noget, der hjælper til, hvor så man viser bedre, hvor man kan sætte ind, og hvor, også hvor man har sine stærke kompetencer. Jamen, hvordan ændrer vi unges gymnasieelevernes opfattelse af karakterer? Det kan vi ikke ændre herinde, og det vil jeg heller ikke forsøge at bilde nogen ind. Det er faktisk meget begrænset, hvor meget vi kan løse problemer i samfundet fra Christiansborgs side. Men i min tale har jeg forsøgt at redegøre for, hvad er det for nogle ting, der sker i vores kultur? Hvad er det for nogle tendenser, der er i vores samfund, der kan være med til at forklare, at der er en grad af en perfekthedskultur, at der er et dannelsestab, der gør, at man måske i højere grad føler sig alene med sine udfordringer, og så bliver endnu mere usikker i mødet med eksempelvis karakterer, og hvordan der er en masse abstrakte flyvske krav, som er svært at leve op til, og så vender man sig mod de konkrete, håndgribelige krav, og gør måske for meget ud af dem. Så det er det tætteste, jeg kommer på et svar. Tak for det. Så er det fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Tusind tak, og tak for talen. Jeg vil bare, hvad skal man sige, imødekomme det, som Alex Vanopslagh siger, med hensyn til de her drenge. Nu er jeg selv skolelærer, og vi har virkelig brug for, at i stedet for hele tiden at tale om, at der skal flere fag, og det her skal på skemaet ude i folkeskolen osv., jamen så ud over, at vi selvfølgelig skal sætte skolerne fri, så er der altså også brug for, at man kigger hen til det her med at anerkende forskellige færdigheder. For eksempel at genindføre den traditionelle mesterlærer, som man allerede fra 8. klasse kan komme ud og komme i lærer sideløbende med, at man for eksempel får nogle basale færdigheder i folkeskolen. Fordi folkeskolen i dag er altså bare grundlæggende indrettet til de stille piger, og ikke til de lidt vilde drenge. Så var det noget, som Liberal Alliance kunne bakke op om, det her med at få genindført den traditionelle mesterlærer, og anerkende håndens arbejde også i langt højere grad? Jamen altså, jeg har ikke hørt nogen forslag nu, som vi per definition afviser over for. Nu er det jo Henrik Dahl, der er vores undervisningsordfører, og kommer til at forhandle det på vores vegne. Så nu skal jeg også passe på, at jeg ikke lover for meget væk. Men det er bestemt ikke noget, vi er afvisende over for overhovedet ikke. Tak for det. Jamen, så synes jeg faktisk, der begynder at tegne sig et flertal. Så det vil jeg da bare, glæde mig over. Men så tak for det. Det var egentlig bare det. Tak for det. Så er det her Torsten Geil, Alternativet. Ja, tak. Tak. Jeg synes også, det var en rigtig god tale og en fin fremføring. Der er noget, jeg ikke rigtig kan finde ud af, om jeg er enig i, og som jeg godt lige vil undersøge, hvordan ordføreren mener. Mm-hmm. Altså det her med, at unge ikke må satse på at blive det, som de vil, eller tage for givet, at man skulle elske sit arbejde. Tror ordføreren ikke, at det, at vi alle sammen ligesom kommer og finder den rette hylde, og er så tæt på det, som virkelig inspirerer os som muligt, hvis vi gør, at vi bliver engageret i det offentlige, i det private, som iværksættere, at vi er klar til at gå den der ekstra meter for at bidrage til samfundet, når vi netop elsker vores arbejde, og vi hver dag glæder os til at stoppe til det. Værsgo. Jamen, altså, det er jo et fantastisk privilegie, hvis man er så heldig, at man elsker hver en del af sit arbejde, og man i øvrigt også finder det meningsfulde, og det er også noget, flere og flere efterspørger. Men jeg mener, det er uheldigt, og egentlig ikke det bedste råd, man kan give til unge mennesker, det er, at de skal brænde for det, de laver. Altså, fordi så bliver det sådan, det er ikke godt nok, før du er lykkelig for det, du laver. Men hvis du er god til det, og du er tilfreds med dit arbejde, og det ellers opfylder nogle forskellige behov i dit liv, så er det altså godt nok. Og det er egentlig den, der jeg gerne vil have vendt. Jeg kommer til at tænke på en historie, som jeg fik fortalt forleden dag. Det handlede om et søskende par, som kom til Danmark og egentlig som flygtning i sin tid. Og den yngste pigen, hun var myreflittig i skolen og i gymnasiet og fik topkarakterer hele vejen igennem. Men hun vidste ikke, hvad hun skulle læse. Og så fik hun at vide, du skal vælge noget, du brænder for. Og jeg kan godt lide motion og kost og sådan noget. Så læste hun kost og ernæring. Og i dag der har hun har utrolig svært ved at finde et arbejde. Hun tjener ikke særlig meget. Hun er grundlæggende utilfreds med, at hun valgte at gå den vej. Hendes storebror, der ikke var lige så skarp i skolen, han tænkte, om jeg vil læse jura. Det er ikke noget, jeg brænder for, men det tænker jeg, det går nok meget godt. Og han endte med at have et job, han er langt mere tilfreds med og har bedre jobmuligheder. Så det er et eksempel på, at rådet kan gå galt. Nå jo, men konklusionen på den fortælling er jo netop, at det handler om at ende der, hvor man skal være. Altså, storebroren ender med et job, vedkommende kan lide, og det er vel det.
det er jo det, vi må prøve. Jeg synes, det er lidt, jeg går ud fra, at ordføreren elsker sit arbejde. Og jeg synes måske, det er lidt arrogant at sige, at for at vi skal lykkes med den politik, som skal for os genvalgt, så skal unge ligesom acceptere, at de skal arbejde med noget, der ikke interesserer dem. Værsgo. Ja, men det er jo også at stramme den lidt at sige, at jeg påstår, at de skal arbejde med noget, de ikke finder interessant. Sådan er det ikke. Men det der med, at vi skal gøre det til et krav, at det gode liv, det er, at du brænder for dit arbejde. Altså, jeg tror, det gør problemet værre. Jeg er ikke sådan fuldstændig skråsikker på det, men det tror jeg, det gør. Brænder jeg for mit arbejde? Jamen, jeg er utrolig privilegeret. Jeg kan arbejde for min passion. Men er der masser af mit arbejde, jeg grundlæggende ikke gider? Ja, men jeg gør det alligevel, fordi det er en pligt. Og det samme, det skal jeg have unge mennesker selvfølgelig også at vide. Tak for det. Så er det her Jens Rode, Kristendemokraterne. Tak for det, hr. Alex Vanopslagh. Det er fuldstændig rigtigt. Det handler ikke om at være lykkelig. Det må du ikke være hele tiden. Det handler om mening. Og jeg synes, ligesom jeg tror de fleste andre, at det var en fremragende og meget meningsfuld tale, som hr. Alex Vanopslagh holdt her. Men der er jo en ting, der skurer lidt. Og det er jo den der merkantilisering af vores uddannelsessystem. Og den der med, at du skal med djævelens vold og magt være nyttig på arbejdsmarkedet, inden du får set dig om. Og det kan ikke gå hurtigt nok. Og vi skruer ned på oldtidskundskab og nogle af de der uddannelser, som måske ikke lige er rettet til, at du kan lave store bygningskonstruktioner osv., men som måske gør, at du forstår de fire græske dyder, som er symboliseret herover vores hoveder med de fire statuer. Er det noget, hr. Alex Vanopslagh har givet en tanke, at vi måske sådan navnlig i sådan borgerlige rækker i en årrække har været meget optaget af den der nytteværdi på arbejdsmarkedet før det åndelige? Jamen helt bestemt. Altså det har der klart været en tendens til, at vi nærmest uddanner for virksomhederne eller den offentlige sektors skyld. Det er jo ikke helt sandt. Og man kan jo sige, hvis man skal formulere det på en anden måde, altså uddannelsessystemet og folkeskolen skal jo ikke bare sikre, at vi har noget at leve af i fremtiden, men også at vi er bevidste om, hvad det er, vi lever for. Og der er der nok ikke tilstrækkelig vægt på det seneste, og det gør jo så, at det måske kan være svært at håndtere nogle af de udfordringer, man møder i tilværelsen, fordi man har et sværere fundament, så at sige. Liberal Alliance om, at vi skal have vores unge mennesker allerede fra skolen. Jeg har både hørt statsminister, men jeg har også set hr. Søren Pape Poulsen være ude og argumentere for, at de skal simpelthen, jamen, altså bare lade dem komme ud i nogle virksomheder med det samme, i stedet for måske tilegne sig noget viden og noget kunden i skolen. Jeg forstår. Ja. Nu skal man jo ikke, man skal passe på med at blande problemerne sammen og så sige, at altså, løsningen på skoletræt drenge kan jo sagtens være, at de kommer ud og har nogle mere praktisk fag eller kommer ud i nogle virksomheder. Det er jo ikke ens betydende med, at hele folkeskolen den skal defineres efter, hvad virksomhederne gerne vil have, og det skal dominere alle fagene. Jeg tror, det der er vejen frem, det er, at vi skrotter alle de der tåbelige læringsmål, der er, og ansvaret for egen læring, at vi giver skolerne 100% frihed til, hvordan de underviser, men i højere grad dikterer, hvad de underviser i. Altså, vi er det eneste land i verden, tror jeg, der ikke har et nationalt pensum på folkeskolen. Det kunne vi jo godt have. Et pensum, der definerer den allervigtigste viden og de vigtigste færdigheder inden for hvert fag, og det skal være faglige ting, ikke kompetencer og alt muligt akademisk halløj. Og det kan så måske fylde halvdelen af undervisningen. Men det er noget, alle skal igennem, og så resten op til skolerne. Tak. Det vil være mit bud og min tankegang. Så er det her Lars Ejstad Rasmussen. Værsgo. Tak for talen. Nu har ordføreren og jeg begge to en historik på Københavns Rådhus. Jeg er noget ældre end ordføreren. Jeg nævner det lige, for ellers lægger folk som regel ikke mærke til det. Men noget af det, som jeg gerne vil rose Liberale Alliance for, det er, når det handler om rettigheder for LGBT+-personer, så historisk set så Liberale Alliance stemt sammen med Rød Blok for at forbedre, tit imod Blå Blok. Og hver gang man har forbedret rettigheder for homoseksuelle, så har de mest konservative kræfter altid sagt, det er et frontalangreb på familien, at man gør de her ting. Og nu kan jeg så læse i ordførerens yndlingsmedie Piu Piu, at ordføreren bruger nøjagtigt det samme argument i forhold til at give mere barsel til mænd, at det er et frontalangreb på familien. Kan ordføreren slet ikke se, at det er et problem, når kvinder tager 9 gange så meget barsel, som mænd gør på nuværende tidspunkt? Nej, det kan jeg ikke. Det må jo op til folk selv. Og altså, jeg har det sådan lidt, det er jo fair nok, at der findes kvinder, der prioriterer deres karriere meget højt. Men altså, hvis jeg ser tilbage på dengang, jeg selv blev far, altså, mit barns mor ønskede ikke
at fragive noget barsel overhovedet. Og hun er fløjtende ligeglad med, om det betyder mindre løn eller en dårligere karriere, fordi det er så meget vigtigere for hende at være der 100% for vores søn. Så jeg har det sådan lidt, det må være op til familierne selv. Det vi har foreslået, det er, at man fjerner al øremærkning, så man også til gode ser regnbuefamilier, eller to fædre, eller hvad ved jeg, eller nogen, der siger, at bedstemor vil gerne tage noget af barsel. Men jeg tror, hvis man sætter det helt frit, ja, der vil være en udvikling i samfundet, der er nogle ting, der vil ændre sig, men jeg tror, at der er mange familier, hvor de frivilligt foretrækker, at moren tager en stor del af barselen. Og det mener jeg ikke, vi skal modarbejde fra Folketingets side. Hr. Lars Aslan Rasmussen. Ja, altså vi kan jo altid have nogle personlige anekdoter, jeg kan nok godt genkende det der billede, som ordføreren snakker om. Men kan ordføreren så ikke medgive, at der er også et problem i forhold til løn, i forhold til mænd og kvinder, hvor man ikke tjener lige meget, og hvor det også kan have en indflydelse på i forhold til det her? Så kan der være historier om, at kvinder selv gerne vil have det, men at der grundlæggende vel er et problem, som man kan komme til livs på den her måde. Altså har ordføreren en anden idé til, hvordan man kan få mænd til at tage mere barsel? Men jeg har nul idéer til, hvordan folk skal indrette deres privatliv. Det rager ikke mig. Undskyld, at nu bliver jeg sådan lidt spids. Men det har jeg ikke. Jeg går ikke rundt med drømme om, hvordan folk de skal indrette deres barsel. Det vedkommer mig ikke. Det er familiernes ret selv at finde ud af, hvad der er godt for dem og deres børn. Og jeg er så ærgerlig over, at barselspolitik bliver kapret af ligestillingspolitik. Fordi barselspolitik handler ikke om ligestilling. Det handler om familierne og børn. Og det er rigtigt, ja, at det koster. Det giver en lønforskel, når mødre tager barsel. Det er fuldstændig korrekt, men det er jo ikke nødvendigvis et stort samfundsproblem af den grund. Og de kvinder, der ønsker at fremme karrieren, de må bede deres mænd om at tage noget barsel, og det synes jeg egentlig også bare er på sin plads, at de så gør det. Så er det hr. Carsten Lauritsen. Ja, så er jeg her. Ja, tak. Ja, og jeg vil godt takke ordføreren, for endelig kommer en ordfører med den rette højde, så jeg kan se over blomsterne. Tusind tak for det, og tak til ordføreren for en fremragende tale omkring et produkt af en samfundsudvikling, et ungdoms- eller et samfundsproblem. Det er vi jo ikke alene ansvarlige for i Folketinget. Det handler også om verden omkring os, udviklingen af sociale medier, ting, der er uden for vores kontrol. Og jeg vil godt spørge om to ting. Det ene er, om ordføreren vil reflektere lidt over det der med, ting, der er uden for vores kontrol. Der er jo andre her i salen, der tænker, at vi kan enormt meget med politik, og vi kan meget. Men ordføreren er ikke også enig i, at der er voldsomme grænser for, hvad vi kan. Altså, der er grænser for politik. Og nogle af de samfundsproblemer, vi kæmper med, og som unge mennesker kæmper med, det er nogle, der er skabt af de her mennesker, der er til stede i det her lokale. Fordi vi i den bedste vilje forsøger at løse problemer ved at lovgive og ved at lave regler. Og det har nogle gange den fuldstændig modsatte effekt. Er ordføreren ikke enig i det? Jeg er fuldstændig enig i alle de sagte ord. Og måske skulle man gøre det mere populært som politiker at sige, det kan jeg ikke gøre noget ved, eller det vil jeg ikke gøre noget ved. Jeg ved ikke, om det bliver populært på den korte bane, men det vil i hvert fald være ærligt. Og så tror jeg også bare i det hele taget, at det er en god idé at acceptere det, der nu engang er uden for ens kontrol, hvad enten det er privat eller politisk. Hr. Carsten Lauritsen. Ja, der kan man sige. Barselsreglerne, hvad vi kan der, det er jo også lidt uden for vores kontrol. Der er et europæisk fællesskab, der sætter nogle regler. Nu kan man så være glad for, eller mindre glad for, men reglerne er jo, som de er. Hvis man er med i EU, må man også gennemføre dem. Det var egentlig ikke barsel, jeg vil komme ind på. Det er bare fordi, jeg synes, at ordføreren også selv gør sig lidt skyldig i nogle ting, og så tegner et billede op, at vi kan lave en masse inden for barsel, som vi reelt ikke kan, så længe vi er medlem af EU. Så jeg vil lige spørge igen. Erkender ordføreren ikke også, at noget af det, ordføreren som prædiker for, det gør ordføreren sig også selv skyldig, blandt andet på barselsområdet, og med den holdning, Liberale Alliance har? Jamen, jeg har lyst til at sige A for effort, men jeg er ikke enig. Altså, det er jo ikke længe siden, at Venstre havde det standpunkt, eller holdning, eller hvad man skal kalde det, at hvis det her det blev vedtaget, så skulle man udfordre det ved en domstol. At det er overskredet, og jeg respekterede ikke nærhedsprincippet. Det synes jeg er en glimrende tilgang. Det burde vi få afprøvet, fordi det er jo tydeligt, at barselspolitik selvfølgelig bedst defineres i de enkelte lande, og hverken i Bruxelles eller Strasbourg. Så jeg er enig med det gamle Venstre. Tak. Så er det her Alexander Grandt, Socialdemokratiet. Tak. Jeg vil gerne spørge lidt ind til den økonomiske side af coronakrisen. For forud for en partilederdebat den 14. maj sidste år om coronakrisen og coronakrisens udgifter, der sagde hr. Alex Vanderflag på Facebook, og jeg citerer,
Vi skal passe på med, at vi ikke gør regningen for stor, og vi skal sikre, at der er så mange som muligt, der kan bidrage til at betale den regning. Vil hr. Alex Vanopslagh ikke i dag medgive, at der ikke blev nogen stor regning af coronakrisen? Jeg må ikke lige først fremse byde hr. Alexander Grant velkommen i Folketinget. Det er jo, jeg har lyst til at sige glædeligt gensyn. Jeg tror, sidst vi sås, der slog du mig ud af DM i debat for mange år siden, så det er jo sådan lidt med blandede følelser, men ikke desto mindre velkommen til. Altså, er regningen blevet stor eller ej? Altså, det går jo godt i dansk økonomi, og nej, det er ikke dyrt at låne penge lige nu, men har regningen været stor? Ja, den har da været massiv for alle de virksomheder, der har været tvangslukket. Der er enormt stor grad af tabt indtjening. Så ja, selvfølgelig har regningen været stor, og nogle af de personlige konsekvenser har været enorme i forhold til mistrivsel og konkurser og lignende. Men samfundsøkonomisk er det rigtigt, at der går det godt i Danmark lige nu. Jeg tror, man skal passe på med at konkludere, at det ene og alene skyldes hjælpepakker. Grunden til, at det går godt i Danmark nu, det er først og fremmest fordi, at vi har klaret sundhedskrisen godt. Altså coronakrisen var jo en udbudskrise, at man lukkede ned for udbuddet af varer og produktionen. Og da sundhedskrisen så i gods øjne var over, så kunne man jo åbne samfundet igen. Og derfor går det godt. Ikke nødvendigvis alene på grund af hjælpepakker. Alexander Grant. Jeg er med på, at det selvfølgelig har været en stor krise for de mange virksomheder, der er blevet påvirket, og dem, der har mistet deres arbejde. Men det er ikke så meget det, jeg spørger ind til. Det er jo nationaløkonomisk. Det er jo samfundsøkonomien, som du rigtig nok taler om til sidst. Fordi når vi nu har tårnhøj beskæftigelse i dag, når vi nu har lav arbejdsløshed, når vi har offentlige finanser, der er i balance, og et offentligt budget, der går i nul, så må det da også skyldes den førte politik. Du kan da ikke helt tage den førte politik ud af ligningen. Vil hr. Alex Vanopslagh ikke i dag indrømme, at regeringens økonomiske krisehåndtering har været en succes? Nej, altså jeg må bare sige... Jeg vil også sige velkommen til. Og der er bare nogle måske lidt pudsige regler, men de er der for forretningsrunden, at man ikke siger du. Bare lige så godt er det fra begyndelsen. Der er en lang række lande i hele den vestlige verden, som oplever høj beskæftigelse, høj vækst, mangel på arbejdskraft som følge af eller ovenpå coronakrisen. Og nej, det er ikke den socialdemokratiske regering i Danmark, der tager æren for den udvikling i alle de lande. Så svaret er nej. Tak for det. Og så er det hr. Kenneth Mikkelsen, Venstre. Ja, tak for det. Lad mig sige med det samme. Ingen spørgsmål, egentlig bare en kort bemærkning. Jeg sad nemlig med den følelse, særligt under anden halvdel af ordførerens tale, at det var en konfirmationstale. Og det skal man tage positivt, fordi det var en fremragende konfirmationstale. Jeg vil faktisk ønske, at jeg holdt den selv. Som konfirmand, og er det i virkeligheden ikke sådan, at vi, selv når vi er kommet lidt op i årene, har brug for sådan en konfirmationstale en gang imellem? Jeg er meget fortrøstningsfuld i forhold til, at Liberal Alliance faktisk har skabt så stor sammenhængskraft i Folketinget i dag omkring folkeskolen og vores unge mennesker. Det skal ordføreren have et stort tak for, og vil bare kvittere fra venstre side og sige, det glæder vi os til at gå i videre dialog om. Så tak for talen. Værsgo. Jamen, selv tak, og tak for de pæne ord. Dem sætter jeg pris på. Så er det fru Lotte Rod, Radikal Venstre. Jeg vil gerne udfordre ordføreren, så han ikke føler sig tvunget til kun at tale om skat næste gang. Fordi tusind tak for at holde en tale om noget meget vigtigt. Jeg er enig i meget af det, ordføreren sagde. Men der var også noget af det, som jeg synes var sådan lige rigeligt konservativt nok. Altså, og det er jo ikke sådan. Enten eller. Og når vi Radikale Venstre er optaget af at få nogle flere lommer i skolen, hvor der ikke er test og karakterer og meget styrende mål for undervisningen, så er det jo netop fordi, vi skal derhen, hvor elever ikke hele tiden skal forholde sig til, hvad de er i gang med at lære, men at de faktisk får noget tid til at fordybe sig og være opslugt af noget andet end sig selv. Jamen, jeg ved ikke helt, hvordan der er kommet den her falske modsætning om det at lære og fordybe sig. Altså, det er jo nok snarere hinandens forudsætninger. Så jeg er ikke sikker på, at jeg forstår kritikken eller spørgsmålet. Jeg tror, at læring er utrolig vigtigt. Det skal måske endda i højere grad i fokus, med fokus på fagligheden, og hvor læreren tager ansvar for fagligheden. At det ikke er noget, man i for høj grad overlader til børnene. Så det, jeg frygter mest, den værste udvikling, jeg kan forestille mig i folkeskolen, det bliver jo sådan det voksne løse rum, så at sige. Lyder det konservativt? Måske, men det er ikke desto mindre det, jeg mener.
Fru Lotte Rod. Jeg tror, hvis vi skal til roden af det her problem, så skal vi også kigge noget mere på legen. Altså, at vi i vores samfund giver noget mere plads til, at børn har tid til at lege. Fordi om noget sted, så er legen jo der, hvor man er til stede her nu og ikke forfølger et ydre mål. Og derfor vil jeg bare bruge anden del her på at sige tak til Liberal Alliance for at være med i vores fritidspolitiske flertal, som jeg foreløbig godt nok er udenom regeringen, men jeg glæder mig meget til, hvad vi kan bruge det til. Ja, jamen vi har en fælles kamp i at sikre både kortere skoledage og forhåbentlig også, at frikvartererne er frikvarterer, og at man ikke hverken rykker timerne ind i frikvarteret eller frikvarteret ind i timerne. Tak for det. Så er det her Christian Juhl, Enhedslisten. Tak for det. Det siges, at der mangler arbejdskraft i Danmark. Jeg er lidt i tvivl selv, men jeg har samtidig undret mig lidt over, at når borgerlige politikere, inklusive Liberale Alliance, skal finde på, hvad vi så gør, ja, så er det lavere dagpenge og kontanthjælp og lidt pisk til de ledige, så skal der nok komme flere ud på arbejdsmarkedet. Det forudsætter jo, at de ledige er dovne og ikke gider arbejde, fordi de får alt for mange penge for ikke at arbejde. Jeg mener, at der mangler ikke arbejdskraft i Danmark. Der mangler kvalificeret arbejdskraft i Danmark. Hvorfor den her ensporede melding fra de borgerlige, når vi skal diskutere de her ting? De fleste mennesker vil gerne selv have et arbejde og vil være uafhængige af dagpengesystemet eller kontanthjælpssystemet. Også selvom lønnen ikke bærer fornøjelsen i sig selv, og at man ikke får ret mange flere penge ud af det. Det er min erfaring gennem mange år. Jeg kom selv i arbejde ved, at vi dengang i 80'erne, de rigtig kolde slutter 80'er, der kunne vi gå på uddannelse, mens vi var ledige, og få kvalifikationer, og ikke skrive tåbelige ansøgninger og lave tåbelige nyttejob. Tak, og værsgo. Altså, jeg tror, det er hævet for over enhver tvivl for enhver, der ikke er medlem af Enhedslistens folketingsgruppe, at der er mangel på arbejdskraft i Danmark. Der er mangel både på den kvalificerede, specialiserede arbejdskraft, men der er også mangel på tjener og rengøringsmedarbejdere og mange andre. Så der er en stor mangel på arbejdskraft. Og der er det rigtigt, at Liberale Alliance gerne vil bruge den økonomiske gulerod. Vi vil gerne fjerne topskatten, så dem, der allerede er i arbejde, gerne vil arbejde mere. Vi vil gerne gøre de første 7.000 kroner skattefri, så dem, der ikke er i arbejde, men tager et lavlønnet arbejde, de får mere ud af det, og vi vil også gerne sikre os, at ydelserne ikke er urimeligt høje, fordi at så får man en større gulerod ved at tage et arbejde. Og det er jo derfor, vi skruer på de håndtag, at selv regeringen gør det, når der skal skrues på nogle håndtag, der øger udbuddet af arbejdskraft, jamen så er det at sænke ydelserne eller forkorte ydelserne. I det her tilfælde for dimittenterne, men det samme gør sig jo også gældende for andre på offentlige ydelser. Det er jo ikke sådan, at dimittenter er de eneste, der reagerer på økonomiske incitamenter. Jamen, fordi at en regering gør det, er det jo ikke nødvendigvis fornuftigt. Jeg mener, vores understøttelse, da jeg var arbejdsløs i 80'erne, var altså relativt højere og tættere på lønnen, end den er i dag. Der er meget, meget større forskel på løn og understøttelse. Og jeg vil gerne spørge, om der er tre ting, som jeg ikke forstår, at de borgerlige slet ikke tænker på. Arbejdsulykker udgør i dag sygeperioder, der svarer til 21.000 heltidsstillinger. Der er 12.000 lærlinge, som ikke kan finde en læreplads, selvom der er mangel på arbejdskraft. Der er 50.000 ledige, som mangler kvalifikationer, helt elementære kvalifikationer, der klares inden for 3-6 måneder, som ikke får lov til det, mens de er ledige. Hvorfor er det ikke sådan nogle ting, man satser på? Man kunne også tage de flygtninge og indvandrere, der er her, der ikke må få lov til at arbejde. Vi har jo masser af arbejdskraft i landet, hvis man vil bruge det. Jeg har ikke noget imod hverken opkvalificering eller udnytte de muligheder, der nogle gange er i Danmark. Men altså, problemet er stort, problemet er akut. Og derfor skal vi selvfølgelig også have udenlandsk arbejdskraft. Vi skal også se på ydelserne, vi skal også se på skatterne. Det udelukker ikke hinanden. Det erkender jeg. Jeg vil ønske, at Enhedslisten også erkendte, at de ikke behøver at udelukke hinanden, de to ting. Tak. Så er det her Peter Velblund, Enhedslisten. Tak for det. Nu er der mange konfirmationstaler, der starter med, at taleren siger, at nu er jeg jo ikke nogen stor taler. Det er jeg glad for, at hr. Vanopslag ikke gjorde, men jeg vil gerne medgive, at jeg synes faktisk, at hr. Vanopslag er en dygtig taler.
Men jeg synes, det er lidt interessant at tale om det der omkring udgifterne i forhold til corona. Fordi er der noget, vi efter min opfattelse har lært af corona, så er det jo netop det, at vi har, at hvor vigtigt det er med styrken ved et stærkt fællesskab. Altså at vi har et stærkt fællesskab, der kan holde hånden under vores sårbare udsatte borgere, men også holde hånden under vores arbejdspladser. Men et sted, hvor Liberal Alliance i hvert fald har været villige til at spendere penge, det er jo i forhold til den såkaldte tilvalgsordning i forhold til vacciner. Og der var det jo sådan, at det viser efterfølgende, at en gennemsnitlig pris for en vaccine i tilvalgsordningen lå på et sted omkring 4.250 kroner, hvorimod en vaccine i det offentlige system lå på omkring 218 kroner. Faktisk var det sådan, at i august måned, hvor der var en stor tilgang af vacciner til det offentlige vaccinationsprogram, der lå prisen i det private vaccinationsprogram på 43.000 kroner for en vaccine, som jo altså skal sammenlignes med det, der kunne tilbydes i det offentlige vaccinationssystem, som var omkring 200 kroner. Mener hr. Vanopslagh, at den ordning, som Liberal Alliance kæmpede så ihærdigt for, at det var en fornuftig brug af skatteydernes penge? Altså, det er jo en fornuftig brug af skatteydernes penge at sikre, at det, vi finansierer over skatten, at folk kan blive vaccineret. Og det var fornuftigt at give folk den valgfrihed på det tidspunkt. Så det, du spørger om, det, så har det så været omkostningseffektivt, og kunne pengene have været brugt bedre? Og sådan noget? Jeg kender jo ikke de der beregninger, jeg kan ikke gennemskue dem, men det lyder da meget dyrt. Og der må jo være en anden god forklaring på det, som jeg i hvert fald ikke kender til, men måske gør ordføreren. Det kan også være, det, fordi de ikke skulle give så mange vaccinestik, men blev betalt for den samme opgave, og så var stykprisen højere. Jeg ved det ikke. Jeg kender ikke tallene. Hr. Vindlund? Nej, og det er selvfølgelig også fair nok. Det skal ordføreren heller ikke stå og kunne redegøre for. Jeg kan bare konstatere, at det i hvert fald var den klare vurdering, at det ikke havde nogen betydning for den generelle smittebekæmpelse i landet. Det havde ikke betydning i forhold til, at man kunne bekæmpe smitteudbredelsen, og dermed heller ikke havde nogen betydning for, hvor hurtigt restriktionerne kunne tilbagerulles. Og derfor så er det vel bare et udtryk for, at hvis man sikrer sig, at man holder en orden i det kollektive system, det der er offentligt finansieret, når vi taler om vaccinationsprogrammer, at så kan man gøre det både bedre og mere effektivt, end man kan, hvis man laver en udlicitering, hvad Liberal Alliance så her insisterede på, åbenbart af ideologiske årsager, fordi der jo i hvert fald ikke var nogen sundhedsfaglig begrundelse for det, og det er jo også efterfølgende har vist sig, at de borgere, der har fået den her vaccination, skal vaccineres med en af vaccinationer i det offentlige vaccinationsprogram for at få en tilstrækkelig dækning. Altså, jeg er generelt ikke meget for at indrømme, når jeg i bagklodskabens lys godt kan se, at en anden beslutning ville have været bedre. Men det er da fuldstændig rigtigt, at det har vist sig, at de vacciner, man endte med at køre med, at de egentlig var mere effektive, og det var måske klogt at vente på dem. Det mente jeg ikke politisk på det tidspunkt. Jeg var som mange andre farve over, at man fratog danskerne det valg. Jeg har også regnet med, at ordningen ville være meget mere populær. Det blev den ikke, og så er man jo det klogere. Men derfra så springe til at sige, at det betyder, at udlicitering til enhver tid er en dårlig idé, og det hele det skal kollektiviseres. Det er lige lovligt fantasifuldt. Tak for det, og så er der ikke flere spørgere, så tak til ordføreren, og det passede så fint, at vi nu kan ringe af til en spisepause, og vi begynder igen kl. 19. Mødet er hævet.